Den her podcast er sponsoreret af SweetWeSpot.dk. SweetWeSpot.dk, det er en leverandør af et hav af cannabinoider, som er lovlige, CBN, CBD, men vi har også de her vapes, som indeholder THCJD og THCH. Dem bliver du skæv af. Det svarer lidt til en meget, meget, meget stærk hashjoint. Jeg ved ikke, du ryger det, gør du ikke det? Ja, prøver det gerne. Du prøver. De smager weed. Smager godt. Ja, det smager lidt som en skunkjoint, ikke også? Okay. De koster 2,99 per styk, og altså hvis du ryger regelmæssigt på dem, så hold det nok i 2 uger, sådan cirka. Så har vi dem her. Happy Caps. Den her tribe, den indeholder Hawaiian Baby Woodrose. Og Hawaiian Baby Woodrose, det er et meget, meget potent psykedelie. Det minder tilnærmelsesvis som en meget, meget lav dosis LSD, altså sådan omkring 50 mikrogram eller noget, den dur. Jeg prøvede med en dame. Og det virkede. Altså, det var en psykedelisk oplevelse. Den kan du lige få med som en gave. De koster 199 per styk, og der er 4 piller i. Så gå ind og tjek sweetwhisper.dk og tjek deres hav af muligheder inden for cannabinoider, som er lovlige. Tak. Jeg vil lade den der trøje på hele vejen igennem showet og siger, nej, de skal betale flere penge så. Men det er også rigtigt, det er godt, jeg har. Men sådan noget pisse. Jødenæsen. Men med sådan noget pisse, det er musik helt vildt. Altså, det er fandme godt. Jeg blev overrasket. Jeg så det på TikTok, tror jeg. Mm. Og tænkte, hvem fuck er ham her? Og så var jeg inde og se din Spotify, så du er sådan rimelig ny. Ja, i det. Ja, bestemt. Nå kæft, hvor det banger. Ja. Det sætter fandme pris på, altså. Jamen, du ser dig vel så selv som den bedste, er det ikke? Jo. Altså, det gør jeg jo. Hvor er du egentlig fra? Jamen, jeg er sådan lidt mixet ophav. Altså, jeg er født i Herning egentlig, vokset op i urbanplanen på Amager, ikke? Ja. Og ja, vokset op på Vesterbro og også flyttet dertil som 12-årig eller sådan noget. Mor fra Danmark, far fra England. Ja, sådan lidt all over. Så du er ikke dårlig at rappe på britisk? Nej, du ved, i starten der var der en masse, der sagde, at jeg prøver at gøre det også. fordi at man har også, altså du ved, når jeg begynder at snakke engelsk, eller med min familie derovre fra, når jeg har set dem, meget få gange jeg har set dem, ikke? Men så kommer den der accent lidt frem i en, ikke? Så tænker man, okay, fuck man, tænk hvis jeg var født derovre. Bare, ja, fucking grimed. Ja. Der er ud af den nye Stormzy, den hvide Stormzy. Ja, men så tror jeg altid, det også bare var den der med, at jeg har brug for at skrive på det sprog, jeg tænker. Fordi ellers er der så meget, der går lost in translation, ikke? Altså, det der med, at man ikke har den der, det der slang og den jargon deroverfra, sådan noget, hvor at, der er det bare modersmålet, der ja, tæller. Men det er sjovt, fordi dialekten kan man ikke rigtig mærke. Jo, der er lidt københavner i de rap og sådan noget, ikke? Men du er meget, meget du er gadepoet i min tid. Ja, jamen, jeg ser også mig selv som sådan lidt en gadedreng. Altså, hvornår begyndte du at rap? Det gjorde jeg som 12-13 år, ikke? Ja. Og jeg er 28 nu, så har gjort det i små 15 år eller sådan noget der. Så... Hvordan starter man sådan med rap? Hvad er grunden til det? Hvad er inspirationen? Jeg tror, inspirationen var, at... Jeg ved ikke, hvad inspirationen var. Jeg ved bare, at vi var nogle drenge på min folkeskole, hvor vi var sådan, okay, fuck det, og grinerne og sådan noget. Så købte vi lige et skrællet lydkort og stod ned i min kammerats, ikke engang kælder, men hans cykelkælder, sådan der, ikke? Og havde madrasser der omkring og sådan noget der, ikke? Og med en dårlig mikrofon og alle de der ting der, som tror mange har været igennem, ikke? Mm. Og så synes vi bare, det var fedt, og grinerne, så udgav vi lidt og nogle musikvideoer på YouTube og regnede med, at vi fik 1 million hit på en dag og sådan noget der, ikke? Og så tror jeg bare, at de andre synes også, det var sjovt, men jeg kunne bare mærke meget hurtigt, at det fandme det, jeg vil. Altså, så du har altid været klar over, at du er rapper? Du, der er ikke noget andet i det liv, du hellere vil være? Jeg har følt mig ret privilegeret på den måde, at jeg har vidst det sådan ret tidligt. Ja. Altså, så tog jeg lige gymnasiet et par gange, og det gik aldrig helt. Og så sagde min mor til mig, at Jonas, tredje gang er ikke lykkens gang. ikke her. Så, så længe du bare får et arbejde, ikke ligger på sofaen, så laver din musik og sådan noget. Det er ikke fordi, at jeg endte med at pjekke så meget fra gymnasiet for at stå i den der kælder der og indspille og sådan noget. Ikke? Men det er jo den klassiske historie med næsten alle rapper, ikke? Ja. For fuck skole, mand. Vi kører hårdt på med det her. Hvad siger din mor til at altså, du vil rappe? At det var det, din karriere skulle være? Var hun sådan lidt, jamen det kan du gøre, eller var det sådan lidt? Nej, men altså, du igen, så skulle jeg lige gymnasiet en gang, ikke? Og så lige tage en gang mere, for måske mest for hendes skyld, ikke? Men så kunne hun godt se efter det. Altså, det er jo ikke, jeg har aldrig været dårlig i skolen, så det var sådan, jeg tror, jeg droppede ud af mit første gymnasium med et snit på 10 eller sådan noget. Nej, det er sgu da flot. Og det var lige en anden G var slut, ikke? Så alle var sådan der, er du fucking idiot, eller hvad? Du har 1 år tilbage, sådan der. Jamen, men i mit hoved, så var det 1 år, hvor jeg ikke kunne lave det, jeg faktisk ville, ikke? Og når folk siger, om plan B og sådan noget, der er så fuck plan B, altså, fordi så går du ikke nok op i din plan A, det er i hvert fald sådan, jeg har det, ikke? Og respekt for folk har det anderledes, så man skal jo bare være den, man er, men,
Men der tror jeg også bare, at for mig, der var det jo tidligere, jeg kan gå all in på det, og jo tidligere, jeg kan... blive sådan noget. Ja, præcis. Ja, ikke? Det kan jeg godt forstå, og jeg har meget respekt for den der tankegang med, at man følger sin drømme. Fordi altså, det eneste, der begrænser en, det er en selv jo. Ja, ja, præcis. Du kan jo gøre, hvad fuck det passer, den her verden her jo. Så det tror jeg bare var meget hurtigt til, at ja, det var sgu bare det, jeg ville, ikke? Ja. Og så gik der ikke længe før, jeg også tænkte, jeg vil gerne have mit eget pladeselskab en dag og sådan noget der, ikke? Jo. Og tog jeg på højskole og mødte nogle fede mennesker der, og virkelig fik cementeret også, at det var musik, jeg ville, ikke? Mm. Ikke, at jeg ikke vidste det før, men det var mere det der med, at når man får sådan et halvt år på en højskole med en masse andre musikere og sådan noget, så får man virkelig mulighed for at fordybe sig i det, ikke? Ja. Og finde ud af, hvad det også er, man vil med det, ikke? Fordi det er jo ret bredt musik. Man kan jo både producere, du kan skrive tekster for andre, du kan alt det her, ikke? Hvad kan du bedst lide? Jamen, jeg kan helt klart bedst lide at skrive tekster, ikke? Jeg elsker også at være i studiet, forstå mig ret, men det, jeg elsker, det er at skrive teksterne. Ja. Og så er jeg meget typen, der kommer, og så kan jeg mit shit, og så vil jeg egentlig bare indspille, og så producerne kan få lov til at sidde og mixe, mens jeg går ud og ryger en smøg. Jeg synes, det spændende er at opleve ting, og skrive ting, og få historien ud, ikke? Men har du noget at skulle sige? Altså, har du noget at skulle fortælle? Jamen, altså, det mener jeg jo, men det er ikke sådan, det er ikke sådan en præsentøs måde med, at nu skal jeg fortælle jer et eller andet, eller sådan. Jeg tror bare, at det er sådan... I hvert fald det, der tænder mig i musik, det er, når man kan relatere til det, og når der er en eller anden historie om en person og nerve i det, hvor det sådan, der kommer nogle følelser frem i mig. Du ved. Så jeg tror bare, det er meget naturligt, at den måde, jeg skriver på og sådan noget, at det måske, nogen vil sige, det er lidt melankolsk og lidt deprimerende noget af det, ikke? Og det er det også. Ja. Men det er også, fordi det er sådan noget, mit liv har været, du ved ikke? Og så forhåbentlig det også, altså det ændrer sig i nogle af de udgivelser, der kommer løbende og sådan noget. Det skal jo ikke hele tiden bare være... deprimerende, nej. Men i sidste ende, så er det bare, tror jeg også bare, det er et øjebliksbillede af mit liv, når jeg laver musik, ikke? Og sjovt nok, så skriver jeg også bedst om vinteren, så fordi det er mørkt. Ja, men jeg kan ikke rigtig, jeg ved ikke, det kan godt være, jeg kommer til at lave det der sommerhit en dag, jeg tror det ikke, men det ja, jeg vil ikke forestille dig på sådan en spansk beat. Nej, det kommer ikke, så kan det være, at det bliver en eller anden, ja, vem-type sommer-ting, ikke? Feature, hvad fanden det, eller hvad? Jeg ved det sgu ikke, men jeg tager det, som det kommer, ikke? Altså, hvis følelsen er der, så er følelsen der, så tror jeg bare, jeg har ikke sådan sat nogen rammer op på mig selv med, at det skal være på den her eller den her måde. Jeg tror, den røde tråd, det er bare... det er bare mig og min måde at rappe på. Og så... Men det er jo også sådan, man skal være rapper. Ja, ja. Altså, det respekterer jeg virkelig meget. Og som sagt, så har jeg jo... Jeg fandt dem på TikTok, jo, og det er jo utroligt, at du ikke har fået nok visninger i min optik. Så er altså, mange, der siger dem. Det håber jeg virkelig kommer til at fucking boom for dig, fordi du er fucking dygtig. Ja. Virkelig fucking dygtig. Jeg har altid set op til PDB og LOC og sådan noget. Ikke? Ja, ja. Og jeg synes lyrisk, der er du den moderne version af dem. Ja, tusind tak. Så det håber jeg virkelig kommer godt frem. Hvad synes du om for eksempel kvindelige rapper i Danmark? Tessa, hvis vi kan sådan nævne hende, for eksempel. Jamen, jeg synes Tessa er pisse dygtig. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, der er den der tendens med kvindelige rapper, mandlige rapper og sådan noget, men det er der jo, fordi at det er nyt en eller anden fasong, ikke? Altså, det er jo ikke... Jeg ved ikke, om det er sådan socialt... Eller det var ikke socialt accepteret for kvinder at rappe for 10 år siden på samme måde, som det er i dag, ikke? Men, synes du ikke, det er lidt ærgerligt, at når der egentlig kommer en dygtig kvindelig rapper, og det eneste, du kan rappe om, det er en fisse? Jeg synes, jeg tror i hvert fald ikke, det gør noget godt for sådan resten af kvinderne, at hvad kan man sige, at der ikke er den der personlige historie i det, og det siger ikke, der ikke er med Tessa eller sådan noget der, men det kan hurtigt også blive, så er det bare singler, og det skal være hits, og det skal være, nu skal vi have alle kvinderne med og sådan noget der. Ja. Og så bliver det meget hurtigt som mand i hvert fald. Jeg kan stadig kigge på hende og sige, fuck, hvor er du dygtig til at rap, fuck, hvor er det fedt og sådan noget der. Men jeg tror også bare, jeg savnede, at der så kom et album lidt tidligere, hvor det bare var sådan, der er en personlig historie, ikke? Fordi at så ser man sådan noget som den der DR-dokumentar med hende, ikke? Ja. Hvor hun har jo fandme oplevet nogle ting, og det er jo virkelig smuk dokumentar, virkelig smuk menneske og sådan noget der, og det tror jeg bare, jeg savnede lidt i musikken. Ja. Men det kan jo også være labels, der ligesom pusher på en eller anden måde, I don't fucking know, du ved. Jamen, ikke? Er branchen sådan der, hvis du kommer ind og bliver signet af Universal og sådan noget, ikke? Bestemmer de meget af, hvad du skal lave? nej, altså jo altså det tror jeg, de gør over for folk, som ikke tør stå ved sig selv, eller ikke ved, hvem de er. Du ved ikke, men dem, jeg arbejder med, og de label for, altså nu er jeg jo ikke selv signet noget sted, men jeg arbejder med nogle artister, som er signet på både Sony og Universal og sådan noget. Jeg synes egentlig, alle er fede at arbejde med, men jeg tror også, det kommer af, at den pakke, vi er kommet med til dem, der har vi ligesom brugt noget tid på også at cementere, hvem er artisterne, før de kommer derind, så der ikke er så meget, at nu er det bare labels, der kan lege Puppet Masters, og det, vi skal gøre sådan her, vi skal gøre sådan her. De har egentlig været rigtig gode til at sige til os, okay, fedt mand, det kører jo, vi vil bare gerne, du ved, forstærke det, vi vil bare gerne hjælpe til, og selvfølgelig har de nogle fede idéer, de har også nogle dårlige idéer, det er jo ligesom alle, når man sparer med dem, ikke? Jo. Men jeg synes overhovedet ikke, altså den der skræmmekampagne om, at labels skal bare gøre dit og dat og sådan noget, det tror jeg også findes hos nogen, men det er også fordi, at de kommer for tidligt ind i det, ikke? Altså, jo, og jeg tror også, man ser det mere i Amerika.
Ja. I Amerika, der er der sådan, du skal skide de her fucking hits ud. Ja, ja, ellers så er du done, ikke? Ja, ja, og, men det er også, vi lever også bare i en single kultur, ikke? Hvor det er sådan, altså jo flere månedlige lytter, du kan få ind, jo mere arbejder algoritmerne for dig og alle de der ting, ikke? Så der er både nogle rigtige ting i dig, eller i det, undskyld, og så er der også bare noget vildt forkert i, hvis man kun tænker på den måde, synes jeg i hvert fald, ikke? Hvad er din store drøm? Altså drømmen med alt det her. Hvad er planen? planen og drømmen er, at vi... Altså, min egen personlige drøm er, at jeg vil gerne stå på orange, ligesom alle mulige andre, ikke? Altså, i sidste ende, jeg er ligeglad, hvor lang tid det tager. Jeg har ikke behov for at være den der kommercielle, nu er vi top 10-type rapper. Altså, det skider jeg sgu på. Også fordi, altså... Ja, jeg tror også det der med, at hvis det er en succeskriterie, så bliver det nemlig den der, okay, nu skal vi lave den nye single, ja. nu skal vi lave det her, ikke? Altså, jeg vil bare gerne have de rigtige mennesker, de rigtige fans, og forhåbentlig kunne sælge en stor vikke ud selv en dag, ikke? Ligesom PDB, som du nævner, der ja. Ligesom har en trofast fanskare, ikke? Så det tror jeg, min drøm, og så med altså Ambi Volumen, som er pladeselskabet der, det er jo... Der tror jeg bare, drømmen er, at jeg vil gerne have om 10 år, når folk kigger tilbage på, hvem er de fede rapper, altså, eller i hvert fald mange af dem, og så kan de lige sige, okay, hvad er fællesnævneren? Ja. Vi startede hos Ambi Volumen, ikke? Ja, det var også fedt. Ja, ja. Men altså, har du haft nogle idoler, da du var ung? Danske idoler? Amerikanske også, for den sags skyld? Altså, amerikanske helt i starten, der var det sådan noget Eminem. Ja, selvfølgelig. Altså, det er fucking klart. Ja, det er fucking klart. Præcis, altså, det kan man sikkert også høre i noget af det. Er han goated? Er han toppen af poppen? Nej, det synes jeg ikke, han er mere. Det synes jeg, han var dengang. Men det var også, altså, ligesom musik udvikler sig jo hele tiden. Ja. Så der var, altså, Biggie og Tupac var goated en gang. Og det er det jo, de er jo også legendestatus nu og sådan noget der. Men jeg synes, det er lidt naivt at sige, at så var de, fordi de var de bedste der, så er de bedste nu. Fordi folk bliver teknisk bedre. Folk udvikler sig jo. Altså, så ligesom er det folk som J. Cole og... Ja, altså, jeg elsker J. Cole, elsker Kendrick, elsker J.I.D. Nogle af de der, som... Altså også Big Sean og sådan noget, men Big Sean, det er måske lidt for hype rap til mig nogle gange. Det er ikke noget, jeg ikke kan sætte på sådan der, men hvis jeg virkelig skal lytte, så er det også fordi, at der er et fedt album, altså No Role Models, eller altså Pimp a Butterfly, det er mit yndlings Kendrick album, selvom jeg elsker alle hans ting, men det der, det er sådan, hvor det bare går op i en højere enhed. Der har siddet nogle mennesker og virkelig tænkt, det her, det skal binde sammen. Ja, det er kunst. Det er nemlig kunst, og det er heller ikke det, der har streamet mest for ham. Nej. Det er jo så det, der er sjove, men det er det, jeg husker ham for. Det er derfor, jeg ville købe en billet, hvis han kom til Danmark igen og sådan noget. Ikke? Eller jeg har været inde og se masser af shows og sådan noget. Ikke? Men ja, det der tænder mig, du ved ikke. Har du hørt Kanye's nye album, Vultures? Jeg har hørt lidt af det. Carnival er koldt nok. Ja, det synes jeg også er fedt nok. Men jeg tror også meget af... Ja, altså det bliver sådan... Det er mit album. Ja, det er det. Ja, det synes jeg. Ikke i forhold til 808. Ja, Graduation, 808, Heartbreaks. Altså, han har nogle legende-albums, ikke? Og Kanye er goated. Nej, der er ikke... Også bare personlighedsmæssigt. Ja, ja, præcis. Altså, han har den, og han er røv ligeglad med, hvad folk tænker om, og sådan noget der, ikke? Og det er bare skønt, og det er sådan ret befriende i en verden, hvor det er så fucking forfængeligt, og skal tænke over alt, de gør. Og det er sjovt at se, især ham, ikke? Som er blevet cancelled, ikke? Gå ind og bare æder det. Æder hele det pisset, mand. Han er en fucking legende. Jeg synes også, det er sjovt, at folk er så fængelige og sådan noget, ikke? Men man kan sagtens lave, Cardi B kan lave musik, hvor hun twerker og sådan noget pisse og lort, ikke? Altså, det er okay. Det synes jeg er skørt. Jeg synes, at også den måde, man seksualiserer sig selv i rap, også især Tessa, men også Suspekt, også begynder at gøre det, de gamle mænd jo, ikke? Ja, ja. Altså, det er lidt klart. Altså, jeg elsker Suspekt. Jeg er også Suspekt-fan. Prima Nocte var helt, helt skørt et album, ikke? Men jeg synes også, de gamle... Jeg synes, de var gamle til at rappe om at få suttet pik 18-årige piger. Ja, det kan godt være, men jeg synes også, de er gode til at udvikle sig. Altså, fordi hvis du hører deres nye album, som måske ikke er gået så godt som de andre, men det der hedder Ancient Aliens, ikke? Ja, det er knap så meget pik og patter. Det er rigtigt, og jeg tror også, at det er sådan lidt en misforstået ting omkring Suspekt, at det er pik og patter, fordi at jeg tror, alle, der siger det, at de heller ikke lytter til deres album på samme måde. De er meget dybe, de gamle. De er nemlig er også sådan noget som, altså også hvis du kigger på 100% Jesus, eller hvad det hedder, det efter vilde... Jeg kan ikke huske, hvad albumet hedder, men de seneste to op til det synes jeg også bare er
der er noget nerve i, der er nogle rigtig fede historier, de er altid gode til at lave en intro, hvor at, altså en intro og outro, binde tingene sammen. Og så har de der 3-4 pick og patter sange, som folk snakker som banger. Som ligesom divider folk, okay, hader du dem, elsker men, du dem. Men tror ikke, de ved det, de ved at lave de her sange, og så kommer albumet for. Jo, præcis. Altså de ved 100% også, at det der med at ramme lige midten, hvor du har 50% der hader, eller 50% der elsker dig, det er der, hvor folk snakker mest om det, ikke? Så på den måde, så... Jamen, det er slet ikke, fordi jeg havde spæk. Jeg er kæmpe spæk-fan, LC-fan. Det er jo min, overgang, ikke? Elsker det. Jeg synes bare, jeg tror Læs og Gigi lavede et album. Kan du huske det? Det var fucking koldt, mand. Ja. Inden de var sent og sådan noget. Fuck. En dyb og mørk, dyster periode. 100%. Også med LOC's album dengang, ikke? Fuck, han kunne lave noget dystert musik. Ja. Han er også begyndt at blive gammel. Det man kan se, at sker sådan noget, men han kan rime. Manden er dygtig. Jamen 100%. 100%. Ja, altså. det kan jeg godt følge dig ind. Ja. Nej, hvad fanden? 2 sekunder. Vi skal lave en intro. 2 sekunder. Jeg skal lige sige velkommen til Babydriften på helvede. Det er ikke glemt alt om. Okay. Vi klapper lige en gang. Det kommer med alt sammen alligevel. Men velkommen til Babydriften. I dag har vi Jonas Vem. En rapper. Upcoming rapper. Ja. En af de nye danske rapper, som jeg synes er en af de bedste, jeg har hørt i meget, meget, meget længe. Lige lavet en sang med Luka Depp. What the fuck? Ja, det er præcis. Fuldstændig klasse musik, du laver. Kan du ikke lige hurtigt fortælle, hvem du er? Jamen, som du selv siger, jeg går under kunstnernavnet Vem. Og jeg laver musik, jeg elsker rap, jeg er en fucking ordnært, hvis jeg selv skulle sige det, og går meget op i lyrik og sådan noget, og så tror jeg egentlig også bare, at jeg elsker at få musik frem og hjælpe andre frem med det, og være en del af den der hip-hop-kultur, som jeg selv blev inspireret af som ung og sådan noget, ikke? Ja. Er du gadeplan? Var du gadeplan? Hvad tænker du på gadeplan? Gaden. Ja, altså jeg voksede op urbanplanen og Vesterbro og sådan noget, der, ikke? Og har været ude i mit lort. Har du det? Ja, det har jeg. Det er vi alle sammen, mand. Ja, ja. Men det er også det er der, de rigtige stjerner findes. Det er dem, der har været igennem lortet, du ved. Ja. Man skiller sig ud for normalen, ikke? Hvordan har du med normalen? Er du typen til X-Factor på en god fredag? Altså hvis min kæreste tvinger mig til det sådan der, jeg synes faktisk det kan være røv sjovt at se sådan der, men det er mest på grund af det underholdning i det og sådan noget der. Det er underholdning, men det føles porno, du ved. Ja, præcis, men nej, det er fandme ikke sådan noget, hvor jeg tænker, nu skal jeg se X-Factor. Det er det ikke, men altså hvis det lige ryger på og min kæreste har lyst til at se det, altså, så kan jeg sgu godt sidde og nærmest også være ham der fælder en tår nogle gange eller sådan noget der i samtidig. Jeg lover dig, min ekskæreste mig, vi sad og så Britain's Got Talent, ikke? Ja. Kommer der sådan en freak ind. Man tænker, hvad fanden er det en type? Og så synger han bare smukt, så græder jeg sgu. Ja. Hvad fanden lige end det? Ja, hvad fanden lige end det, mand? Det er da kraftedet, men så griner jeg gør det. men hvor kom jeg fra? Jeg kom fra... hvad fanden, jeg havde lige spørgsmål om 2 sekunder. 2 sekunder, det kolder lige ud. Hvad fanden var spørgsmålet? Så det er jeg ked af. Normalt liv, du ved, så i forhold til hamsterhjul og sådan noget, ikke? Du har gået på gymnasiet og sådan nogle ting, ikke? Du har altid vidst, du ville være rapper. Ja. Altså, er det fordi, at du tænker, altså, det der hamsterhjul-liv, det skræmmer det dig? Det skræmmer mig ikke. Jeg tror bare, at jeg har set mange også bare gøre det, fordi at de rammer dig sat op, du ved. Ja. Og så kører man, som du selv siger, bare i hamsterhjulet der, hvor jeg tror, jeg har respekt for, hvis folk tager deres egen vej og gør det, fordi at det er det, de føler ind i hjertet. Du, men nej, jeg er ikke skræmt af det. Jeg har bare meget tidligt kunne mærke, at der er ikke nogen, der skal fortælle mig, hvordan jeg skal leve mit liv. Ikke? Ja. Og som du sagde, jeg gik på gymnasiet, droppede ud et par gange og sådan noget der, og fik aldrig færdiggjort det. Har du blevet meget modstand? Sådan for... Ja. Det gør man jo, og især der. Altså sådan der hvordan håndterer du modstanden? Hvad er din filosofi omkring det? Jamen, jeg ved ikke, om der har været sådan en... Altså, det er ikke noget, jeg har tænkt så meget over. Jeg tror bare, at der har været en tro på mig selv, og tro på de mennesker, jeg arbejder sammen med. Og det er jo, du ved, det er jo mine venner fra helt tilbage. Og alle dem, jeg arbejder sammen med, er jo altså nogen, jeg ser som familie, ikke? Og det der med, at man kommer op sammen og sådan noget. Jeg tror, filosofien er bare, at man skal bare... Altså helt klichéagtigt gå for det, man drømmer om, ikke? Og det kan jeg respektere. Og så hvis man går all in på det, så tror jeg, at så skal det sgu nok gå. Altså, Jeg synes, det er sjovt, når man sidder og snakker med dig, ikke? Ja. Og når jeg hører din rap, sådan, altså din rap sådan, mixer pulver, hele holdet er dygt glad og sådan noget, ikke? Ja, ja. Mixer I pulver nogle gange? Det er jo sket. Altså, det er jo det, jeg sagde til dig tidligere også. Alle tekster, der kommer fra et ægte sted, ikke?
Så ja, det har vi det. Men er du typen derhjemme med kæresten i weekenden, eller er du ude med drengene og give den gas? Og... Jamen, det er lidt forskelligt. Altså, jeg har været hjemme med kæresten hele den her weekend. Og det er også dejligt. Det var dejligt, men så var jeg lidt ude med drengene i torsdags, ikke? Og der var FCK ugen før, hvor der var vi også lige ude og give den en skal og sådan noget. Ikke? Så jeg tror, det er begge dele. Jeg tror også bare, at jeg har fandme haft så meget knald på og været så meget ude, at nu sætter jeg i hvert fald meget mere pris på de der stille fredage og lørdage og sådan noget, ikke? Men man har stadig svært ved ikke at give den gas, når det hiver en, gør det ikke? Ja, når det opstår. Også nu er vi i den branche, hvor det er sådan, der er jo altid noget hygge, og der er altid et eller andet, en eller anden undskyldning for at være ude og koncerter. Hvis nu vil sige, at du bliver stor, ja. Ikke? Som du gerne vil være, sådan noget, ikke? Kommer helt op på toppen og sådan noget, ikke? Kan du holde til det i hovedet? Ja, altså, ja, i mit hoved, altså, om det stiger mig til hovedet og sådan noget der. Ja. Det tror jeg ikke, det gør. Og det tror jeg ikke, det gør, fordi at hvis det havde været for 6 år siden, og jeg havde været en 22-årig knæk, der sådan, så tror jeg 100% det kunne. Men jeg har set det ske for folk, og jeg har... jeg synes, det er uschammerende, jeg synes, det er super ærgerligt. Mm-hmm. Men jeg tror helt klart også, at det er noget, der sker for folk, fordi at de bliver lidt, altså, lidt for kendte, mens de er lidt for unge, fordi ja, at de ikke rigtig ved, hvem de selv er og sådan noget, ikke? Så hvad kan man sige, når jeg møder folk på gaden nu, der genkender mig, det er folk lige begyndt at gøre, hvilket ja, er super rigtig. Fedt, ikke? Ja. Men der er intet i mig, der sådan tænker, åh, nu er jeg der, eller sådan, åh, nu er jeg overhovedet ikke, altså, jeg synes bare, det er smukt, og at de kommer op, fordi de er blevet rørt af noget af det musik, der har været, ikke? Og så har en samtale med dem, men for at komme tilbage til spørgsmålet, nej, jeg tror ikke, det stiger mig til hovedet. Jeg ved det ikke, altså det kan jo godt være, at det gør lidt, så forhåbentlig min kæreste og mine gode venner, de siger, at Jonas tager fucking sammen, ikke? Men hvad hvis, altså din kæreste, hvad vil hun sige til det, hvis du kommer helt op på toppen og sådan noget, og der kommer groupies over det hele, og der er Megan Fox-lignende tøser? Hvad gør man? Hvad fuck gør man? Jamen, jeg tror, hun vil smadre dem. altså, det er ikke, altså, vi har snakket meget om det der med, når det... Ikke, eller ikke sådan noget med groupies og sådan noget, men så tur lige ud og sådan noget der. Hun er bare fucking støtten. Altså, hun er min største støtte. Det er stærkt. Støtte, det er og hun, altså, hun er også bare, for at komme et eksempel, hun er ikke typen, der, hvis jeg tager i studiet, siger, kommer du ikke snart hjem eller et eller andet. Hun støtter virkelig den proces, det er at være musiker og sådan noget. Det er også vigtigt, for ellers ville det kunne fungere jo. Nej, præcis. Og på samme måde, så tror jeg også, at det så også kommer af, at når jeg så er hjemme med hende, så er jeg også... til stede i det. Forhåbentlig, det håber jeg skal. men at det sådan... på den måde også går begge veje, ikke? Men altså, jeg tror helt klart, at hvis det sådan, hun er ude med mig til et show, og der kommer folk op på den der måde, jeg tror lige, hun skal sådan sluge den. Sådan, okay. Fordi jeg tror helt klart, hun kommer til at stå og tænke, fuck, hvad fuck er det her for noget? Ja, men det er også sådan, du ved, med damer og sådan noget, ikke? Især, jeg vil have svært ved det, du ved. Jeg vil have rigtig svært ved det. Især at komme op til toppen, og der kommer damer, der ligner Jessica Alba i en ung alder. Hvad fuck skal jeg gøre? Ja. Hvad fanden gør man så, ud at få suttet sin pæk? Jamen altså... Kan du godt holde dig til en dame, hvis det er? Ja, selvfølgelig kan du det, dreng. Det kan jeg. Det, altså, jeg hvor lang tid er du sammen? Jamen, vi har været sammen i sådan rundt regnet 5-6 år. Nå, hold da kæft, okay. Og vi har boet sammen meget, og så har vi lige været lidt fra hinanden, og nu har vi fundet hinanden igen og sådan noget. Ja. Der. Men altså, det skulle hende, jeg ville være sammen med, du ved, og det... Altså, det er smukt, at du har sådan et stort rapper-ego, ikke? Ja, ja. Men så har man lige kæresten og familien bagved og sådan noget, ikke? Ja, så du er ikke Kanye West-ego. Nej. Men jeg tror, det havde været svært for mig, som sagt, hvis det var i starten af vores forhold for 6 år siden, hvor, lad os sige, jeg var på turné rundt der, ja. og ikke havde fundet ud af, at det var hende, jeg ville... Altså, så tror jeg nærmest 100%, at jeg måske havde fucket op, ikke? Og det har intet med hende at gøre, eller forhold, det er bare fordi, at jeg tror... Det havde været svært, ja. Altså når man ikke ved, hvem man selv er der, og ligesom være ude i alt det der, som du selv siger, hvis der kommer en masse piger op til en, så, og man har fået noget at drikke og alle de der, så tror jeg, det ville være svært. Altså, så der er hende lidt ligesom yin og yang, sådan, hun, det er balance. Hun er en god side, den anden side, det holder det, i skak. Det er bestemt en balance, og så, ja, så tror jeg også bare, som sagt, det der med nu, at jeg, altså jeg ved, det er hende, jeg vil være sammen med, der er ikke noget spørgsmål. Nej. Der. Jeg ved ikke, hvad fanden der skulle ske, for at det ikke skulle være hende, jeg skulle være sammen med. Det er smukt. Det synes jeg er smukt. Så jeg tror, at turnélivet for mig, det bliver selvfølgelig at drikke mig stiv med drengene i en turbus og sådan noget der, ikke? Men altså, fuck alt det andet der. Men det er også, altså, hvad kan man sige, det liv, vi lever lige nu, det er også, at vi tager ned på en bodega og bare hygger rundt om ja, bordet. Det, der er sgu ikke nogen af os, der er klubdrenge, eller vi gider alt det der. Og jeg synes også i øvrigt, altså sådan... den der groupie-mentalitet og sådan noget, det synes jeg sgu også er uschammerende. Det er ulækkert. Jeg ser jo med mine artister og sådan noget, der kommer alle de her, som du selv siger, smukke piger over og sådan noget. Ja. Der, ikke? Kæft, hvor er det også overfladisk. Altså, ja, det er sådan der. Det er klart. Og der er ikke noget galt med at komme op og være overfladisk i byen, altså, men det er mere bare, at, ja,
Jeg synes bare generelt, folk er begyndt at blive meget overfladiske. Og sådan. Ja. Jeg kan ikke rigtig forholde mig til det. Og det er også bare, jeg studerer på universitet og sådan noget. Ikke? Ja. Der er meget en overflade. Der er meget, meget, meget selvhøjtidlighed og sådan noget. Man skal vise sig selv på sådan en, jeg er så god, fordi jeg selv er tidlig og sådan noget. Ikke? Det er klart, jeg kan ikke håndtere sådan nogle mennesker. Nej. Så det er også sjovt, at jeg kommer ind på universitetet, og så sidder sådan her og fucking med stik så i ansigtet, og sparer over det hele, mand. Ja. Bare dukker op. Det var også meget mærkeligt for mig, fordi folk er meget anderledes, mand. Jamen, det er det. Altså, jeg synes også, det er nogle af dem, jeg har det sværest med. Eller altså, ikke universitetsmennesker, men bare det der med, at jeg selv har i tidlig, at det er sådan... Det brækker sig over. De er så meget oppe i deres egen røv, at det er sådan, at det er deres måde eller ingen måde at gøre det på, ikke? Og det, skal, også... det skal bare holde så langt væk for mig. Ja, ja. Du ved, det er også det, at vi holder mig til mine drenge. Jeg har sådan 5 drenge. Ja, det er det. Jeg har ikke rigtig brug for nye venner og sådan noget, og det er bare det er for mig. Og det er derfor, det er også svært. Altså, nu skal vi lave det dokumentar med... Men man skal også... Det er et spil. Alt det her mediebranchen, det er et spil jo. Føler du også, at det er et spil i musikbranchen? Fuck ja. Det er et sjovt spil. Ja. Men det er helt klart et spil. Altså, også spil for galleriet mange gange, ikke? Men det handler om at finde dem, hvor man... Altså, hvor man kan mærke mennesket i det. Altså, og det kan lige så godt være en A&R person i, og det kan være en, man... Ja, en producer, altså whatever det er. Det skal bare være nogen, hvor man kan mærke menneskerne. Tror du ikke, når du kommer steppet over, hvor du er nu? At det begynder at blive sådan, hvor det bliver sådan et rigtigt spil, hvor man er nødt til at spille folk ud, eller selv blive spillet ud. Ja. Det virker lidt sådan, at musikbranchen er meget kynisk. Jamen det er den også, men igen, altså med det fundament, vi har, og det hold af mennesker, vi har, hvor at vi behøver ikke den type mennesker. Altså hvis vi skal være sammen med et major label, eller vi skal lave et samarbejde eller sådan noget, så er det fordi, at vi kan mærke mennesket i det, og vi kan mærke, at de faktisk vil det bedste for en. Så er der jo noget kontraktuelt og sådan noget. Ja. Eller sådan nogle ting, man kan sørge for, at man ikke kan blive spillet ud, som du siger, ikke? Men jo, jeg ved ikke, om det bliver sværere, jo længere man kommer op, men jeg tror bare, der er flere brækker. Altså jo længere man kommer frem i det, ikke? Fordi at der er flere, der vil have et stykke af dig og alle de der ting. Jeg tror også, som LOC for eksempel, han har spillet sin brækker fuldstændig korrekt. Ja. Han er kommet helt op, hvor han er sammen med aristokrater og sådan noget, du ved, ikke? Altså når man kommer op på det niveau, så er du nødt til at træde nogle årtagerne. Ja. Det tror jeg helt bestemt. Hvordan vil du have det med at træde folk træde på folk for at komme op til toppen? Jeg vil ikke have det godt med at træde på folk for at komme op. Men vil du gøre det for at komme op? Hvis det var et bevidst valg, så ville jeg ikke have det godt med det. Hvis det er noget, man ikke kan undgå. Altså, hvis det er sådan, for eksempel, okay, nu skal jeg vælge mig frem for dig. Jamen, så vil jeg jo vælge mig. Altså, i forhold til min egen karriere og sådan noget der. Hvis det så træder ind over fødder eller tæerne, så må det være sådan. Jeg tror ikke selv, jeg vil være bitter over, hvis det skete for mig. Fordi det er sådan, det er også the name of the game, ikke? Altså, præcis. Survival of the fittest. Alle de der ting der, hvor det er sådan... Der tror jeg, at hvis man bliver bitter over det, og hvis man lader det sådan, gå ind på, så er det også fordi, man er lidt usikker på, hvad fanden man selv vil, og hvem man er i det, ikke? Fordi i sidste ende, hvis man tror nok på sig selv, og hvis man også har den selvfølgelig, der er også noget af det, der hører med, så skal man nok komme frem. Måske ikke på samme tid som de andre, ikke på samme måde alt det der, men det sker på ens egen måde. Ja, men jeg tror også, det der med at sætte sig mål, og bare have det mål, og så det er lige meget, hvor store drømmene er, om de er oppe i skyerne. Ja. Man er nødt til at være oppe i skyerne. Ja, det er jo et eller andet sted, men samtidig det der med, at det var rigtigt, jeg har ledet lidt efter den her med sådan ydmyg arrogance, det synes jeg er meget sjovt, den kontrast til det, fordi du kan godt være ydmyg samtidig med, at du kan være sådan lidt arrogant, altså sådan, på den måde, men jeg kan godt sige, at jeg er den bedste, men det betyder ikke, at jeg siger, at du er dårlig. Jeg ved, du er bare ikke lige så god som mig. Men når jeg siger det til folk, så kan de jo godt blive ramt. Men der tror jeg også bare, at igen, det kan sagtens bare være en usikkerhed. Fordi at hvis der er en, der siger det til mig, så siger jeg, fint, mand. Nej. Ja, altså, det synes jeg også. Respekt for, at du synes det og sådan noget der, ikke? Men jeg tror også, det tager noget tid at komme til det punkt, at man føler sig selv på den måde, ikke? Men det er jo ikke, fordi jeg kommer ind i et rum, og så siger, hvad så, jeg er byens bedste. Fuck ja, jeg laver byens bedste panik her. Ikke? Altså, jeg elsker også at igen arbejde med folk, hjælpe folk frem, og elsker, at når folk er sig selv, og man også kan mærke det i musikken, ikke? Når du siger, at du laver byens bedste panik her, hvad er meningen med det? Jamen, det er, at jeg laver byens bedste panik. Er du sikker på det? Det gør jeg. Er det fluffy, eller er det de tynde? Det er en god blanding. Men jeg synes også, er det lidt stik for at sige, at jeg laver byens bedste rap? Ja, det er det. Men jeg synes, det er en sjov måde at sige det på i stedet for. Fordi jeg er lidt træt af folk, der også... Altså, lad være med at bruge 2 linjer på at sige, om min lyrik er den fedeste. Hvad så med at bruge de 2 linjer på at skrive noget fed lyrik? 100. Du ved ikke? Så det var egentlig lidt, at det var lidt den komiske
ting i det, fordi at jeg lige har lagt, hvad jeg synes er et af mine bedste vers, du ved, også sådan rent teknisk og sådan noget, man så bare altså slutter den af med byens bedste pandekager, fordi det tager lidt pis på det hele, men sangen hedder byens bedste, og den handler jo lidt om at være den byens bedste rapper. Ja. Lige for, vi laver lige et klip ind her, hvor I lige kan høre, hvad vi snakker om, altså en del af hans musik, og så cutter vi derfra. Nu er man pludselig verdensborger, viser det på story, når resten af hele verden sover. Jagter bare glory, lav et hul i væggen, verden sover. Jeg sagde, vi ses, som om jeg er der for dig, hver en sommer siden har været koldere. Så vi kold i røven. Ja, det er sindssygt. Det er egentlig, altså kæft, en bangersang, byens bedste, mand. Den holder fucking bare, mand. Du har også hørt den, ikke? Du er sådan iskold, mand. Den er virkelig vild med. Mere af det. Meget mere det. Jeg synes også, What the Fuck med Logo Dem er fed, men det er sådan en wildcard. Ja, men den er også bare What the Fuck. Ja, altså, men det var også det, der var sjovt ved den, fordi det var sådan, ja, altså den lavede egentlig bare sig selv, og så så kom det der omkvæd, og det er bare sådan, det handler sgu ikke rigtig noget. Den er bare What the Fuck. Ja. Og Logos vers er What the Fuck, mit er lidt What the Fuck. Altså det er bare sådan. Hører du Nixon? Ja, jeg elsker Nixon. Han er faktisk også en del af studierne. Er han det? Ja. Er det rigtigt? Ja. Sindssygt. Ja. Du må lige hugge mig op med ham. Ja, jeg synes, han er helt vild. Ham har fandme hørt meget, mand. Lige fra familie, der lavede den. Ja. Fuck, han er banger, mand. Jamen, han er benhård. Han er ægte. Benhård, fed, og han producerer mange af sine ting selv og sådan noget. Ja. Han er bare all around sindssyg. Altså, Skriver I alle sammen jeres egen tekster? Det hjælper altså, lidt. Jeg går ud fra, altså, jeg har ikke arbejdet med Nixon. Nej, nej. Jeg skriver mine egne tekster. Ja. 100%. Ikke, at jeg ikke ville sådan, altså have et input fra en og hjælpe, men jeg har, altså jeg skriver i hvert fald mit eget, og så er der mange af dem, som jeg arbejder med, som nogle gange får noget hjælp, men det tror jeg også, at fordi at de er rigtig gode til at sige, okay, den her type sang her, der kan jeg godt lige bruge ham her til lige at, du ved, pimpe den op, ikke? Og det synes jeg også er smukt, så der er ikke noget med det der med, at man ikke kan bruge en, der hjælper en med at skrive den bedste sang, så mener. Og jeg hjælper også folk, jeg også sangskriver på nogle ting og sådan noget, og det synes jeg egentlig bare fedt. Jeg tror bare med mig selv, der er det så personligt mange af de ting, jeg laver, at jeg synes, jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan der var en, der skulle hjælpe mig med at skrive et vers. Nej. Altså, det kan jeg slet ikke. Men omkvædet ville være noget andet. Så er det sådan lidt okay. Et lidt fedt hook. Ja, præcis. Ja. Ikke? Det er også med at kende sine begrænsninger lidt, eller i hvert fald drage noget inspiration og sådan noget fra andre, og få hjælp de rigtige steder fra, hvis det sangen kræver. Ja, det er på samme måde, som jeg tror, som en som Kasper Spids, for eksempel, har det. Jeg elsker Kasper Spids. Fuck, han er vanvittig. Ja. Jeg har hørt hans, det album Fantasten der, ikke? Ja. Vanvittigt. Ja. Fuck, hvor er det sindssygt. Han er jo poet. Han kunne være digter. Man kunne være digter. Total. Det er så vanvittigt at høre. Jeg elsker Kasper. Vi har også arbejdet en masse med ham. Er det rigtigt? Ja. Altså, han er fucking goated i mine øjne, Danmark. Ja. Han er fucking goated. Det er så ærgerligt, han ikke får nok visninger. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke får nok visninger. Han lavede Hvem jeg var med LOC. Ja. Det var så sindssygt sang, mand. Ja. Men bare fordi LOC var på hooket, så fik den visninger, ikke? Ja. Hans lyrik er så fucking vanvittig. Jamen, at det kunne være Dan Tyrell, der har skrevet det. Ja. Jamen, helt enig. Jeg elsker ham. Jeg er en sucker for hans lyriske univers der. Og du er en sucker bare for lyrik generelt? Ja, bestemt. Altså, det er i hvert fald alt, jeg lytter til, det er noget. Eller skal så siges igen. Hvis jeg er fuld, eller hvis jeg er ude og hygge med vennerne, så lytter jeg sgu gerne til alt med en god stemning. Så gør man noget trap. Ja. Nå, men, altså, det, og igen, man skal også huske det der med, at det er sgu ikke, fordi man behøver hate på alt det, man ikke, sådan, ikke selv lytter til, eller selv har på playlisten derhjemme og sådan noget. Men når jeg selv sætter mig for at lytte til musik, så skal der være noget lyrik i det. Det, jeg har lidt det hate til, det er sådan noget, vi har, altså ikke for hate fuldstændig på gobs, men også hate lidt på gobs, fordi det er fucking bare kliché. Han tager bare det bedste af Gilly, og så laver han sit eget lort. Mm. Og det synes jeg er lidt til grin. Især sådan en gobs. Gobs er ikke gadedreng. Gobs er blevet mobbet i folkeskolen, du ved, ikke? Ja. Og ikke, altså det er fint at blive mobbet og sådan noget, og komme ud og lave musik, men det er en rapper om. Jeg synes bare til grin, at man tager folks. Altså, man kan godt tage et flow for en anden, du ved, ikke? Mm. Men altså, de har stjælt helt en stil. Ja. Det synes jeg er forkastet lidt. Ja, men det synes jeg også er ærgerligt. Men altså, når jeg hører for eksempel Gops og Gilly, jo, jeg kan godt høre sammenligningerne. Jeg kan sagtens høre nogle af sangene og alt det der med, at... jeg kan sagtens forstå det der, men samtidig, hvis jeg lytter til teksten, så er det intet med hinanden at gøre. Nej, det er sådan set rigtigt nok. Og det tror jeg også, at når jeg lytter så meget til teksten, så bliver det alligevel lidt adskilt for mig. Gops tekster er ikke vildt god. Nej, det siger jeg ikke. Nå, okay. Men come on, Chili's jo heller ikke efterhånden. Det er rigtigt. Chili skriver fucking godt og sådan noget der, men han er jo også, som man også selv siger, at, altså sådan, at han vil lave skejsen, ikke? Ja, og det er respekt for det og sådan noget, men det tager jo så også lidt af den lyriske kvalitet. Jeg savner faktisk lidt, jeg kunne godt tænke mig et Chili-album, der var meget personligt. Ja. Det kunne være sindssygt. Ja. Fordi jeg ved, hvor han er vokset op og sådan noget. Jeg tror, han kunne lære nogle dybe, dybe, dybe sange. Rigtig dybe sange. Jamen bestemt, og det har han jo også bevist tidligere. Ja, det har han. Han skriver fucking godt og sådan noget.
Helt vildt godt. Ja, ja. Og man kan jo ikke tage noget fra ham. Han er den største i Danmark. Hver, altså, hit, så... hver en sang, han laver, bliver et fucking hit, jo. Bestemt. Det er okay. Crazy. Ja. Altså, jeg så, jeg ved ikke, hvor han var henne, men der var sådan en han lavede en koncert her i København, hvor man bare kunne se, alle folk sang med på en sang, ikke? Og man kunne se på ham, I made it. Ja. I fucking made it. Jamen, he fucking made it. Det er altså, fucking drømmen, mand. Altså, også bare sådan lige for at få det på plads også. Altså, Jilly, han er jo den, der har gjort mest for at få hiphop frem også, yes. Ikke? Altså, uden at han måske har tænkt over det til at starte med, men altså, han er jo uundværlig for Danmark og for alle. Altså, selv for mig, der sidder her nu, ja. og kan lave den rap, jeg laver også noget. Selvom det ikke har noget med hinanden at gøre, men bare det der med, at han har fået gjort det. Ikke, han har jo fået gjort det mainstream, men også bare accepteret ude i de danske stuer. Ja, og lavet en masse kloner af sig selv. Ja, ja. Det er jo vildt. Altså, ja, det, men det, altså apropos, altså kloner, nu nævner du Gops og Chili, ja. Og sådan noget der, ikke? Men det er jo også sådan, altså bare med dansk musik, om det er altså tilbage til Mellemfinger, eller whoever the fuck ja. Det er, altså der er altid noget, der kommer altid fem nye af dem, lige så snart der er nogen, der rammer toppen der, ikke? Så nu snakker vi også om før interviewet her, at det er sådan, det er lidt meget det samme, der er på altså for eksempel top 50 eller sådan ja. Noget, der er ikke i hvert fald af rappen og sådan noget, ikke? Jeg vil dog sige sådan som Mowgli, jeg synes, han er banger. Han kører hårdt igennem, ja, du men ved. Miklo også. Ja, ja. Uff, han er kold, mand. Bestemt, altså, og sådan en som Mowgli også, han er jo også, han prøver heller ikke at være de andre, nej. Synes jeg. Altså, han synger selvfølgelig på et omkvæd her og der og sådan noget, ikke? Men det er jo også det, tiden er til nu, men når han rapper, så rapper han fandme. Ja, jeg er rigtig ked af, at han begyndte at gå så meget autotune, mand. Ja. Hvor sådan som topkarakter og sådan noget, hvor han bare rapper hårdt, du ja. Ved, ikke? Det kan jeg godt lide. Jeg hader autotune. Jeg synes, det er ærgerligt at smide det ind. Altså, jeg synes, jeg er både enig og uenig. Jeg synes, det er ærgerligt, hvis man bruger det bare for at støtte sin egen stemme. Mm. Jeg synes, det er fedt at bruge det, hvis det er fordi, man tager et aktivt valg om, det lyder fedt, fordi det lyder fedt, det her. Altså ikke fordi, at der står en og ikke rigtig kan ramme en tone, og så skal vi autocorrect det hele og sådan noget. Men hvis man faktisk tager et aktivt valg om at sige, okay, det sangen bliver, eller omkvædet, bliver det mere federe med det her, og det passer godt til ja. Resten, ikke? Altså så man knap så meget bruger det som hjælpemiddel, men mere som et instrument. Ja, altså, det giver mening. Det giver rigtig, rigtig god mening. Ja, fordi det er blevet lidt tiden, hvor at, altså... Chili perfekt, altså han gør det perfekt med autotune, ikke? Fuldstændig, og det er jo hans stil nu, ikke? Og, fungerer pisse godt. Ja, præcis, ikke? Og så er der nogen, hvor man godt kan høre, okay, du... Hvad fuck laver du? Ja. Hvad fanden er du gang i, bro? Altså, ja, ja. Du rapper bedre uden, ikke? Ja. Jeg ved ikke, er det nemmere at rappe med autotune, end at rappe med sin egen stemme? Det ved jeg ikke. Jeg beder dem altid om at slukke det. Er det rigtigt? Ja, ja. Så det skulle de også lige vende sig til, at de producerer arbejde med sådan noget. Ja, ja. Så, men det er også... Altså, fordi alle har lidt autotune på. Det har jeg så ikke i mine ting. Har du overhovedet ikke? Nej, overhovedet ikke. Er det din rene stemme? Det er min fuldstændig rene stemme. Men så er der nogle nyere ting. Vi har lige været på en sommerhustur for et par måneder siden, hvor at, så ville jeg også gerne udfordre mig selv lidt. Så begyndte jeg også at synge lidt på nogle omkvæd og sådan noget, ikke? Og der er nogle af dem, hvor producerne vil prøve autotune på, så siger nej, det skal ikke være her. Der skal bare have nogle lag af min stemme, og så bliver det sådan lidt Mac Miller omkød, et eller andet agtigt type. Men så er der også en af sangene, for eksempel, eller to af sangene, hvor det er sådan, okay, der synes jeg, autotune kunne gøre det rigtig sygt, ja. Du ved ikke? Og så prøver vi det, men så bliver det stadig min egen måde at bruge autotune på, og så stadig nogle rap-vers, der bare er fuldstændig rap, uden noget ja. Som helst sang, ikke? Og sådan noget. Så på den måde, det der med, at man kan gøre det lidt personligt, men det også føles som et aktivt valg, i stedet for, at det er den der med, okay, det lød sådan semi, nu prøver vi autotune på, ja, ja. Nu lyder det helt godt, ikke? Det giver mening. Ja. Men for at komme hen til et helt andet spørgsmål nu, ikke? Altså, hvordan var din barndom? Hvordan var det at være unge Jonas? Kaotisk. Er det rigtigt? Vi er altså meget sådan forskellige miljøer. Jeg altså startede i Herning, det var så kun til jeg var 2-3 år gammel, så det kan jeg ikke huske en skid af. Nej. Urbanplanen og den ghetto-stemning der og sådan noget, ikke? Og Dyvikeskolen, og du ved, det var mange slåskampe og alt sådan noget, ikke? Ja. Eller ikke slåskampe, mest bare tæsk til mig, tror jeg. Er det rigtigt? Ja, jeg er meget sådan flabet type, eller jeg er i hvert fald lidt svært ved bare, at hvis folk siger, at jeg skal holde min kæft, fordi det synes de, jamen, så... Ja, ja. Og det, så det var... Jeg tror, hvis man spørger min mor også, at det... Ja, det var nok slåskamp en gang om ugen i de dårlige tider, ikke? Ja. Ikke at det nogensinde har sådan... Altså, alle er jo lidt et produkt af miljøet, så når man er derude, og alle de, eller de bander, der var derude og sådan noget der, ikke? Altså UP og TMG ja. Og alle sådan nogle ting der, du ved, det er, hvad det er. Jeg er aldrig rigtig sådan... Det har aldrig sat sig i mig som et eller andet had til nogle af dem eller noget sådan der. Det har bare været sådan... Det var sådan, det var, du ved ikke, og så tror jeg, jeg er blevet lidt hårdere af det, og egentlig også lidt mere, det lyder mærkeligt at sige, men lidt mere ydmyg på en eller anden måde. Hvordan? Lidt mere humbled af, at nogle af de mennesker, som jeg kendte dengang, og sådan noget, de var
ja, sådan måske nogle cons dengang og sådan noget der, og det er der nogle af dem, der stadig er, men også nogle af dem, der bare var et produkt af miljøet. Mm. Altså, du sidder jo selv her, og du har jo også været ude i noget, yes. og nu har du vendt den om til den måde, du gør det yes, på, ikke? Præcis. Så det synes jeg egentlig bare er, det synes jeg bare er smukt, og så, ja, at det er bare en del af mig, du ved, så flyttede jeg til Vesterbro, og der var der jo også lidt den der bandestemning nogle steder og sådan noget, ikke? Og lidt hårde kultur og sådan noget, men jeg tror egentlig bare, jeg har lært at elske det, og jeg synes, det er meget sådan... Ja, jeg, på en eller anden måde synes jeg, det er inspirerende og dejligt med de skæve eksistenser og mærkelige ting, der kan ske og sådan noget. Jeg synes, det er en så smuk måde at sige det på, fordi ligesom du synes, at jeg kom ud af det, jeg var Black Cobra og sådan noget, ikke? Og kom ud af det. Og jeg så mig selv, altså, jeg kan huske mig selv dengang, jeg var en kont, en kæmpe ja. Kont, ikke? Men at komme ud af den rolle er at være kont og så blive et menneske. Mm. Tag nogle valg i livet, tag sig sammen, ja. Tag universitetet og pis og lort, ikke? Mm. Det er jo smukt. I sig selv, og det er ikke det, er det færreste, der gør det, men også dem, der kommer ud af det, er stadig smukt. Mm. Men hold kæft for, at det er også svært at komme ud af. Ja, ja. Fordi jeg kan kraftigt huske, at jeg kom ud af det, så startede jeg på gymnasiet sådan et halvt år efter. Og så altså, mens jeg var i gymnasiet, der blev jeg stukket ned jo. Fordi ja. Når man kommer ud af det, så er der folk, man har trådt over tæerne. Så kommer de og sådan noget, ikke? Og det var så syret for andre folk at se mig komme i skole med snitstår i fjeset. Ja. Nå, men jeg blev stukket ned i går. Ja. Ja, ja, ja. Ved, ikke? Ja, ja. Og det er egentlig også syret at tænke på, at man skiller sig så meget ud fra den der forstads familie personlighed, ikke? Jeg har meget, meget svært ved at relatere til det, ligesom de har svært ved at relatere til mig. Ja. Det er syret, ikke? Jamen, det er det nemlig. Og, altså, ja, fordi også det vi er ikke dumme for ghettoen, vi er ikke dumme for urbanplanen, vel? Vi er jo, altså, det er jo det. Jamen, om ikke andet, så tror jeg, at man bliver en del klogere på livet og mennesker. Helt altså, sikkert. Jeg har helt klart mere at snakke med altså folk fra ghettoer, men jeg er fra forstaden, ikke? Ja, men er det ikke rigtigt? Og bestemt også, det er også noget, der jeg har sat sig lidt i mig, det der med, at hvis folks største problem er, at de fik 7 i en eller anden eksamen, altså, jeg ved ikke, hvad vi har snakket om. Altså, det er sådan... Det er 100. Fordi der er fandme nogen, der har nogle hårde historier derude, og selv, altså, min egen historie med, så har jeg mistet far i tidlig alder, og min ja. Papfar også, og sådan nogle ting, hvor det er sådan... Det må have været hårdt. Hvad? Det må have været hårdt. Ja, men det var det også. Altså bestemt, jeg mistede min far. Eller det var så min stedfar faktisk. Det er sådan helt... Nu, det er kaotisk, ikke? Ja, det lyder kaotisk. Fordi at min biologiske far, han er fra England. Ja. Og han var ikke rigtig i mit liv før konfirmation, du ved. Og så kom han og havde masser af penge og her ja. Og rejse til Egypten med mine venner og sådan noget der, ikke? Men i mellemtiden, eller... resten af mit liv, eller fra jeg var 7 eller sådan noget der havde jeg så Claus, som er ham, jeg har set som far, som også er min lillebrors biologiske far, ikke? Så vi har samme mor, ja. Forskellige fædre. Ja. Så døde han af en blodprop, som var en 42 et eller andet. Hvor gammel var du? Hvad har jeg været? 17, 18 eller sådan noget. Og han ja, forsvandt sig der ud af det blå, og så... kom min biologiske far så lidt tilbage i mit liv, og så døde han for 3 år siden, før jeg egentlig nåede at connecte med ham og sådan noget, ikke? Og... Ja, jeg ved ikke, hvor vi kom fra med det, i hvert fald bare sådan, du ved, hvis det har været ens liv, så kan det meget hurtigt blive meget banalt, hvis ens eller andres problemer er så små, at det er fuldstændig... Man bliver hurtigt kynisk. Ja, og man får hele tiden at vide, at alt er relativt og ja. Sådan noget, det her, ikke? Og det er det også, Ja, jeg tror bare ikke, jeg kan holde ud og høre en halv time på, at folk har mistet deres fucking taske eller et sted. Nej, det er 100. Og samtidig så er det heller ikke mit sted at sige, om det er hårdt for dem. Præcis. Det synes jeg ikke, men det er bare... Jeg forstår ja. Præcis, hvor du kommer fra, fordi jeg har også mistet min søster. Jeg har mistet rigtig meget af mit liv, og sådan noget. Jeg oplevede nogle forfærdelige ting. Og når jeg hører på folks problemer, så bliver det banalt. Ja, det men der bliver jeg bare hurtigt kynisk, ja. Fordi jeg har det bare sådan, du skulle bare vide. Ja. Men for dem er det jo ægte smerte. Ja, ja, og det er også svært bare at sidde og sige, altså prop sig selv op, at du skulle bare vide, man præcis, det gider man heller ikke. Det gider man nemlig ikke. Og det er også det, det er slet ikke den følelse, man får af. Altså hvis man går igennem ting, så i hvert fald den, jeg har fået, det er sådan der shit happens, man videre op på videre listen. Op og kører videre. Og især sådan noget med død, det er desværre en del af livet. Sådan det er der, det, ikke? Det betyder jo ikke, at hvis min veninde, eller undskyld, min ven eller et eller andet, mister et familiemedlem eller sådan noget, at jeg ikke har fucking ondt af dem. Nej, eller sådan noget der. Det er jo slet ikke der, man er. Det er mere med de der små banaliteter, som at, yes. altså, når man så har man mistet et eller andet materialistisk, eller at man, så kommer man for sent på arbejde, og chefen er sur, og sådan noget. Ja, kom lige videre. Ja, ikke? Ja. Altså, du, der er folk, der har det hårdere end dig, men uden man behøver at sådan sige, at... Det skal ikke være en konkurrence, hvem nej, der har det hårdere. Nej, det skal ikke være konkurrence, det skal ikke være, fordi man ikke må, altså, ikke kan nævne sine små problemer. Så nej, selvfølgelig kan man sgu da det. Altså, og jeg har jo også, altså,
mine små problemer, der kan gøre en dårlig dag, og det er jo ikke, fordi man bliver nødt til at miste det. Men det er også noget, man kan tage med drengene, selvfølgelig kan man det. Ja, ja. Ja, ja, præcis. Altså, så, men ja, altså, kaotisk med barndom, det er også lidt. Også fordi, at jeg har også min forstadsfamilie. Altså, det meste af min familie er faktisk fra Jylland, ikke? Ja. Og så kommer jeg som ham her, der ryger en kube eller og har tatoveringer og sådan noget og alle sådan nogle ting, men også bare, at altså det tror jeg, det har de også lært at elske, og vi har, altså vi er jo en dejlig familie, jeg har og sådan noget der, ikke? Men det er bare svært i teenageårene, og det der med at lidt føle sig som det sorte får. Ja. Også fordi, at det er de skide københavnere, du ved, ikke? Altså, jeg forstår, altså jeg kommer også fra en velhavende familie, faktisk. Mm. Meget velhavende, og butikker i hele Danmark og sådan noget. Jeg var blevet lidt sorte for, men det var efter min søsters død, så begyndte jeg at drikke til stoffer og sådan noget, ikke? Ja. Og så blev mine forældre, de går i fængsel, blev beskyldt for at brænde butik ned, fordi at de har mistet deres barn og sådan noget, ikke? Så var jeg alene, og så tænkte jeg, fuck det hele, mand. Ja. Nu er det bare kaos. Kaotisk, det var det så i 14 år. Men jeg var også sorte for. Men jeg har også lært ældste. De har også lært ældste. Ja, ja. Sådan, altså, jeg husker en episode, hvor min mor hun finder en gøb under min seng. Og det hun fucking gør, mand. Hun tager den, ikke? Så tørrer hun den af, og så kører hun op til fucking politistationen, ikke? Og lægger den i postkassen. Og så når jeg kommer hjem, siger hun, hvad helvede var det, jeg fandt under din fucking seng, mand? Jeg siger, hvad mener du? Jeg fandt en pistol, siger jeg. Hvor den er henne? Siger, jeg har lagt op hos politiet. Siger, nej, det har du fucking ikke gjort. Hvad med min fingeraftryk? Så siger min far, jamen altså, hun har lige tørt den af inden. Jeg tænker på at forestille sådan en, min søde, gamle fucking mor. Helt normal mor, du ved ikke. Bare sidde der, og jeg kan forestille køre op til politistationen. Så har hun lagt den der pistol ved siden af, ikke? På det andet sæde. Og så bare kørt op. Den fucking postkasse, og så bare der klar til at give mig en svine, når jeg kommer hjem. Men min mor, hun er bare ride or die på det punkt, ikke? Fordi sådan, han skal have en lærestreg, men han skal ikke i fængsel. Ja, selvfølgelig. Og det er det smukke familie, ikke? Ja. Det er sjovt, men det er også det, bare for at relatere til, at du kommer fra en forstadsfamilie, ikke? Selvom jeg kommer fra en forstadsfamilie, så kan man også komme ud på sidespor. Ja. Og det er også det, vi skal, altså vi har et projekt sammen og sådan noget, ikke? Hvor hvor vi også vil afspejle den her virkelighed af miljøet, og det skal være den rå virkelighed. Ja. Altså, det skal være ægte historier, og vi skal virkelig vise, hvordan det er, fordi miljøet er ikke smukt. Nej. Altså, det kan være smukt. Der er noget poetisk i gaden. Det, ja. Det kan man ikke komme udenom. Bestemt. Men der er også nogle rigtig mørke ting i miljøet, ikke? Og det er også det med rapmusik, hvor vi siger, at måske bliver våben og stoffer og knivstik måske glorificeret lidt for meget i dansk rap. Jamen altså, det vil nogen jo mene, helt klart. Samtidig så, altså nu ser jeg også selv, at min egen musik, det er et øjebliksbillede af mit liv. Ja. Hvis det er det, der er ens øjebliksbillede, hvis det er det, man ser. Ja. Du ved, altså det er jo, hvis man skal være ægte i sin musik, så, så kan man jo heller ikke bare cutte de ting fra, bare fordi, at jamen, så glorificerer man det. Jamen det er jo det liv, de har levet. Men man synes måske ikke, det er forkert at gøre det på en sang, hvor man ved, det bliver et hit, når så alle folk kører det. Folk kommer til at se op til en. Jamen, der er en måde at gøre det på. Men det er jo også det er jo ikke glorificeret, bare fordi det ligger på et hit. Det kommer også an på, hvad budskabet er med sangen. Hvad, altså, jeg kan ikke lige komme med eksemplet på det, men... Klokken Hårdt med Chili. Ja. Sorte penge, fuck SU. Ja, ja. Men det er jo også, er det at glorificere det? Det er det måske lidt, men det er også bare det er også bare virkeligheden, ikke? Så er det jo op til en selv, om det er en glorificering af det. Det ved jeg ikke. Jeg synes det er svært. Det er meget svært. Jeg synes, den er svær, men jeg synes helt klart, at hvis det er sådan, at man laver en sang, hvor det bare sådan... Snap. Plejer for ham, altså sådan lidt den der shooter gang ting-agtig nogle gange. Der kan det godt være sådan lidt, synes jeg, for meget. Stil. Måske ikke. Jo, i hvert fald for meget til mig. Ja. Men det er helt klart også det liv, de lever. Og det ved jeg også noget. Og det, ja, det er Trillegården jo, så. Ja. Det er et koldt sted, mand. Ja, det er det. Det er det, men jeg tror også bare, at det bliver måske en glorificering, hvis det er alt, man snakker om. Ja. På en eller anden måde. Hvis det er det eneste, man har på hjertet, fordi at selv hvis du har et liv med våben omkring dig, og det er Trillegården, eller hvad fanden det kan være, sådan der, så må du også have andre tanker end det. Ja. Altså, du må også have en dårlig søndag nogle gange, hvor det bare sådan, fuck man, det er nederen at være mig, du ved ikke? Altså, der behøver man ikke have adlibs, der siger pow, nej. Og du ved, altså, det er sådan hele tiden... Og det er også, hvor vi snakker om suspekt tidligere, det er det, de egentlig gør godt. Ja. Fordi de kan lave begge ting. Ja, præcis. Det kan, men de er også meget professionelle. Hvor lang tid har suspekt været i gamet? Det er jo fandme... Det har været siden 95, eller altså, slut 90'erne der i hvert fald, ikke? Jeg er ked af, at jeg synes, at Clemens, han bare døde ud. Ja. Han endte med at lave fucking dancemusik og sådan noget lort. Ja. Det var fandme ærgerligt. Ja, men det er jo det... Han lavede den der regnskabsteam part 2.
One ja. Disser sig selv. Har du hørt den? Nej, det tror jeg ikke. Han one disser, hvor de, han disser sig selv, som han er blevet til. Ja, men også, hvor den gamle Clemens så rapper tilbage. Ja. Iskoldt. Hvor han siger, hvad fanden vil I have gjort? Hvad ville I ikke gøre det for pengenes skyld? Ja. Men han ja, så for en psykopat på fri fod, sådan, det var jo strandvask og sådan noget. Det var jo, ja, en legendariske ting der. Altså bestemt. Men jeg tror også, jeg tror, det, altså for nogen som Suspekt, de er jo... Det var horrorcore, det at starte med jo. Ja, men bare det der med Suspekt, de er også et hold omkring det, ikke? Altså, ja. Så de er tre personer, der er hele tiden, eller tre var personer Torlis, i hvert fald. Ja. Ja, men altså... Men Torlis er bollet, hvis det... Ja, og Gies... ja, det var sådan noget der, ikke? Det er bedste venner. Ja. Det er koldt. Det er sygt at gøre. Jeg kender ikke præcis historien, men det var et eller andet... Man har hørt rygter også. Ja. Men så blev han vist Akons... producer eller sådan noget lort, ikke? Torlæs? Jo, der var et eller andet med noget Torlæs og Atlanta eller et eller andet, hvor han var derovre og producerede en masse. Torlæs ville jo altid ikke været den bedste rapper overhovedet. Sindssygt producer. Ja, helt vildt. Hjertende død. Ja, det var crazy, mand. Ja, altså sådan noget, det der forklædt som voksen. Det altså, er det bedste danske album nogensinde, ja, tror jeg. Altså det er fuck, hvor det sindssygt. Ja. Det er så sindssygt, mand. Hvordan de kan fortælle historier. Det var bare smukt. Det var bare fucking smukt, og jeg synes, det gamle rap, sådan som Jeppe Rap, hørte jeg jo meget. Ja. Og fucking Jukes. Ja. Jukes album, Privilegeret, det er ikke, hvad hedder det, Sølske i munden? Jeg kan huske, hvad det hed. Det gælder ikke. Faktisk. Nej, men det er fucking koldt. Den sang, der hedder Privilegeret, alle hans sange var gode. Tår på min kind, hvor han rapper om sin kone, der døde og sådan noget. Ja. Iskoldt lagt. Ja. Det mangler jeg i rap i dag. Men, jamen, men det er der, hvor sådan som dig, Mads, også kommer ind, synes jeg, faktisk. Mm. Jeg synes, Mads Lyserød, den har lavet, der er Lyserød, ikke? Ja. Fucking banger, mand. Fedt. Ja, det er så sindssygt, at han er kommet op. Han kom hurtigt op til toppen. Han er jo helt op nu. Ja, i hvert fald på vej derop. På vej derop, altså, ikke? Ja. Jamen, det føles også... hvad fanden er det? Det er 2,5 år siden, vi udgav hans EP Venteværelse, der med Lyserød på og sådan noget, ikke? Og fuck, det går hurtigt. Altså, ja, det er sindssygt, Lyserød. Det gør det. Man. Nu har han udgivet album, en masse singler, der kommer, der sker en masse lige om lidt. Hvem er de bedste i dansk rap lige nu, udover dig? jamen altså, det var også det, man skal huske, og der var det der med, okay, jeg synes jo helt klart, at jeg... Lyrisk bedst. Lyrisk bedst, jamen der vil jeg helt klart sige, jamen altså, det er jo nok sådan noget Lams, Artit, Mads, så vil jeg også sige... Altså, jeg vil også sige Suspekt, jeg vil holde på dem til min grav, sådan der, ikke? Og så synes jeg også, at en som Benjamin Hauer har gjort noget sygt. Ja, altså, det bliver måske lidt... Det er en andens liga. Ja, præcis, men sådan, altså... Det er rap, og det er godt. Og det er ret spændende lyrik, synes jeg. Jeg ser Benjamin Hauer lidt som rappens version Nephew. Ja. Ved du, mener? Ja. Meget syret tekster. Men det er det bløde til i hvert fald. Altså, jeg elskede jo dengang, det var Benal. Altså, ja, og Albert, der. Jeg tror, at det er første gang, jeg sådan har fanbøjet over noget, tror jeg. Sådan, eller i hvert fald, sådan, mig og min kammerat Gilbert, vi, jeg tror, vi var til 8-10 Benal-koncerter. Ja. Altså, det var sådan, vi købte både til ekstra koncerter, og altid normalt. Ja, da han var Benal, det var sindssygt. Jeg kan huske, hvad hed den? Fri med Suspekt. Ja, sindssygt sær. Den er kold, mand. Ja. Også om, altså, selve teksten. Fri mand. Ja. Det er fedt, mand. Ja. Ja, men også bare det, han gjorde for dansk lyrik, det der med, at okay, du kan godt lave noget altså house eller noget lidt uptempo musik, men stadig snakke om noget shit, mand. Ja. Og sådan, at det også er åben for fortolkning, det ikke er så konkret, og sådan, nu går vi herover. Du er nødt til at analysere, hvad fanden præcis, snakker om. Og det kan betyde noget for dig, og det kan betyde noget andet for mig. Det synes jeg er noget af det smukkeste, hvis man kan det med lyrik. Det er svært, og det er der, hvor det bliver mest spændende for mig også, ikke? Det er ligesom lidt sådan noget Minds of 99. Ja. Det er meget, meget syre tekster, så det kan være forskelligt til person til person, ikke? Ja. Og det er lidt sådan, jeg ser Benjamin Hav nu. Ja. Bare rappens version af det og Nephew. Og det er smukt. Ja, men det kan jeg godt følge dig. Du ser mere, ikke? Ja, præcis. Og han er også bare totalt live-artist nu og sådan noget der. Jeg har set hans YouTube, han er for sjov. Ja. Man er jo fucking sjov. Jeg har faktisk ikke set så meget. Jeg kunne lige se det klip der, hvor det sådan... Han er helt vildt op i hovedet. Ja. Man er fandme skør. Ja. Har du mødt ham? Nej, jeg har aldrig mødt ham. Kun i salen, mens han har stået på scenen. Ja. Så det har jeg ikke rigtigt. Det er fucking legend også, mand. Ja. Men altså, hvor ser du dansk rap sådan om 5 år? Hvad håber du på? Eller hvad ser jeg du? Jeg håber på, der er mere substans i den... Altså, nu snakker vi om, fuck top 50-listen og sådan noget. Men jeg håber, der er noget mere substans på den. Jeg håber, at der er lidt mere nerve i det. Lidt mere ægte... musik på en eller anden måde, og det er måske også forkert at sige, for det er slet ikke fordi, at jeg ved jo ikke, om det er ægte, det de laver og sådan noget der på den liste eller sådan noget. Jeg tror bare, jeg håber, at
der er noget mere substans, og der er noget mere nerve i, og folk tør stå lidt ved sig selv, i stedet for, at det skal være sådan, nu går vi for at ramme den hele tiden. Lav nogle flere sange over 3 minutter, mand. Altså, bare sådan nogle små ting, hvor det sådan, hvorfor skal det hele være så, nu kender vi for algoritmen-agtigt. Ikke? Men så du ser ikke dig selv lave et klap-hit her for... Jeg har noget house i banken også. men det er, fordi jeg elsker house. Altså, det er, fordi det kommer... Har du lavet noget house? Har du, har du sang med det? Ja, ikke noget derude. Men noget, vi lavede for et par uger siden, et par måneder siden også, hvor det er sådan... Jeg har altid vidst, at jeg ville lave en house-EP en dag. Så det kommer en eller anden dag. Men det er, fordi jeg selv så producerede noget house, og jeg havde en kammerat, jeg lavede en masse house. Rapper du over det? Ja. Sygt nok. Så det er en kærlighed til det, du ved, ikke? Men der er jo sikkert også nogen, der kommer til at sige til mig, når jeg engang udgiver det, så prøver du bare et eller andet. Men igen, jeg ved jo ikke, om det kommer fra det rigtige sted for de her mennesker, der måske laver noget party musik og sådan noget der, ikke? Jeg tror bare, at... for at komme tilbage til spørgsmålet der, jeg håber, at om 5 år, at der er lidt mere substans. Jeg håber, folk tør lave et længere album end 10 sange. Lad være med at kalde lort et album, hvis det er 20 minutter langt. Altså, det mener jeg sådan, at det er sådan, hold op. Altså, det er en lang EP, du har lavet. Sådan meget enig. Og tør tage nogle chancer, fordi det synes jeg, savner lidt. Og jeg synes, mange af dem, vi arbejder med hos os og sådan noget, det er også folk, der tør tage chancer. Og der er helt klart også nogen derude, der tør tage de her chancer og tør være sig selv og stå ved det. Ikke? Og ikke være bange for, at 50 minutters albums, at der så måske er 10 af numrene, der falder lidt til jorden streamingmæssigt, men så gør, at det virkelig bare var et fedt værk, ikke? Det er faktisk det samme, jeg håber på. Jeg er sgu lidt i det skeptiske omkring det. Men det er der, hvor jeg håber, sådan, men det var også, du spurgte, hvad håbet var, ikke? Jeg ved ikke præcis, om det sådan, det kommer til at se ud, altså, men jeg føler, at nu hvor vi har haft 10 år med undskyld at sige det, meget overfladisk rap i Danmark, sådan det er ikke i hvert fald det, som er blevet mainstream, jamen, så tror jeg også bare, at lytterne derude, de får brug for noget andet. Altså ligesom der var en gang, hvor folk havde brug for at lytte til bars og nogle historier. Der er vi jo kan koste jo. Ja, og også faktisk, at nu fik vi slet ikke, du nævnte jeg slet ikke ham. Nej, jeg er sindssygt det. Han er galt, altså han er helt klart også en af toppen for mig. Men også fordi han tør være sig selv, han tør udvikle sig. Ja. Og så laver han hans Philip-projekt, og så kommer han tilbage til ukendt kunst. Det er det. Jeg synes helt klart ikke, at dansk topalbum er det fedeste. Nej, det er fucking sikkert. Det synes jeg ikke, men det er ligesom det tager ikke noget fra, at han bevæger sig rundt i de ting, som er ham. Fra en mand, der startede i 11 som skørmand. Skørmand ting. Den er fjernet fra YouTube. Jeg prøvede at søge på den dag. Ja, det var bange. Legendarisk, mand. Hvad var det? Det var den der fucking beef, de havde med slæng og en krote og sådan noget der. Præcis, bro. Ja. Jeg kan huske, at den der gang, hvor du drogte, hvad hedder Daily Station der. Hvor han bare var en lille knæk, du ved ikke. Og nu er han jo bare Stimorols fucking sponsor-pis, mand. Manden sidder i 20 chili og sådan noget, ikke? Ja. Det var fucking sindssygt. Ja. Det er sygt at følge det, for han var ung, ikke? Ja, respekt for ham også. Ja, han har gjort meget for kulturen. Han har gjort pisse meget for kulturen. Vildt knoklet igennem, mand. Men ja, ukendt kunstner. Han stoppede jo. Han havde mange misbrugsproblemer, så han drak meget og tog og sådan noget, ikke? Ja, det vidste jeg ikke. Mm. Nå, men det kan du høre, han sang jo. Mand over bord og alle de her ting. Ja, men helt klart, men jeg vidste ikke, at det var en han stoppede jo med at lave musik. Ja, ja. Fordi det blev for meget for ham. Jeg kan huske sangen, der hedder Jesu Blod, hvor han snakker om at drikke. Den er sindssyg. Fucking sindssyg sang, mand. Hvor man virkelig føler det, fordi jeg har selv haft det på samme måde. Du ved, det er et virkelig problem for mig med alkohol og stoffer og alle sådan nogle ting. Det er virkelig et svært problem, og det tror jeg også, der er meget mange folk, der kan relatere til i miljøet. Ja. Og især i rapmiljøet og sådan noget. Ikke? Der er mange stoffer, og det hiver i en. Og det er også det, at man har sådan en dame, for eksempel, ikke? Ja. Hvis ikke du havde en dame, hvordan ville det så se ud, du ved, ikke? Jeg tror, vi ville være fucked. Ja. Altså, når man er helt seriøs, jeg tror ikke, at... Det er selvfølgelig også en del af en selv, at man har oplevet nogle ting, og man ikke vil ramme det hul igen på en eller anden måde, men det har helt klart gjort meget for mig, at ikke at jeg står til ansvar over for hende, men at jeg gerne vil være god for hende. En god også, kæreste. Ikke? Og at hun helt klart bringer det frem i mig også, eller der i hvert fald gør, at jeg vil tage det mere seriøst og tage det her ansvar omkring det, ikke? Og også altså 100% ærlighed over for hende i forhold til, hun ved godt, hvilke problemer jeg har været i, og hun står her stadig. Du ved ikke. Jeg kan til meget til det, du siger med, at du ikke ned i det hul igen. Ja. Man har det sådan, jeg har det også sådan, jeg kan ikke kigge ned. Nej. Jeg kan ikke fucking kigge ned, fordi hvis jeg ryger derned igen, så dør jeg. Ja. Så jeg kan kun kigge opad. Ja. Jeg kan kun kigge opad.
Så det er også det, folk er nødt til at sige op til mig, for jeg kigger ikke ned. Ja. Ved du, hvad du mener? Ja, og det er også sådan, du har det. Det rapper I ikke ud. Og det tror jeg, man er nødt til at have, når man har været igennem problemer. Mm. Fordi vi kender til, at hvis vi bare går ved siden af en gang og falder derned, så er det fucking done. Ja. Og det er skræmmende at tænke på. Og det er også derfor, vi så gerne vil frem og op til toppen, ikke? Men har du været stopproblemer? Ja, det har jeg. Ja. Jeg har været noget... Altså, det har altid været lidt med hash og sådan noget, der ikke nærmest, siden jeg også var 13 år sjovt, ja. Der hvor jeg begyndte at skrive også, ikke? Ja, ja. Det hænger lidt sammen. Ja, ja. Men altså, så røg vi en masse joints der, det har egentlig gjort hele livet. Og så begyndte at komme lidt over til CBD og sådan noget nu, ikke? For så at få men det... Men du har aldrig været glad for Sanis og... Nej, men jeg prøvede Sanix et par gange, sådan der, og der var jeg meget hurtigt sådan, at... Det nøjer. Det nøjer, men også fordi, at det er så nemt at tage en pille. Du mm-hmm. ved, altså, der skal fandme mere til, at man lige ud og altså, købe en bag coke eller et eller andet, ja, ja. Og kigge på sig selv, og så... Altså, ja, præcis. Ja. Ikke? Der er lidt længere fra hvad det hedder, tanke til det faktisk sker. Men havde en masse coke-problemer, i hvert fald, hvad jeg vil kalde et år, sådan ret hæftigt misbrug, ja. Ikke? Og... Ja, kom til at sælge lidt også, og sådan nogle ting der, ikke? Og det gjorde kun dårlige ting for mig, mand. Også bare, det ene ting var, det gjorde dårlige ting for mig, men det inficerede også mit miljø. Altså, det venner også, det og sådan noget. Det er mærkt. Ja, også bare, at så alle ens venner begynder at gøre det mere. Det er ikke fordi, at det startede noget hos dem. Det er bare sådan, det er meget tilgængeligt lige pludselig, ikke? Når ens kammerat har meget liggende eller sådan noget. Ja. Ikke? Og så, men det kommer heldigvis også ret hurtigt ud af, på den måde. Ikke sådan misbrug. Misbruget har sådan fulgt lidt med mig. Ja. Ikke som, eller det er måske mere sådan weekend-ting. Weekend-misbrug, weekend-kriger. Ja, men jeg er ikke bange for at kalde det misbrug, fordi folk der også bare siger, at det er bare forbrug og sådan. Nej, ja, fuck ja. Altså, hvis du ikke kan tage ud og få en øl uden at tænke på coke, så er det misbrug, ja, ikke? Og det er også, så det hænger jo ved en på den måde der, ikke? Og det er en dybt imod. Og nogle perioder bedre end andre og dårligere end andre og sådan noget, men... Men helt klart, at det var rigtig slemt i den periode der, ikke? Det er mørke, det er mørke, men man finder sig selv i den lusse coke, ikke? Og det man gør, når man sidder coke, ikke? Man kommer hjem, man sidder med pikken i hånden, ikke? Og kigger ud af vinduet, du ved. Det er fucking det. Bare fucking bange hele tiden. Ja. Det er rædselsfuldt, mand. Jeg tror, man ser sig selv rigtigt, når man har været vågen i 4 dage på stoffer. Ja. Og så ser jeg sin mørkeste afgrund alene. Mm. Det er det mest skræmmende. Men det er så også nærmest der, man har brug for at komme ud, før man faktisk kan tage den her beslutning om, nu er det for meget. Ikke? Nu er det nok. Altså, fordi hvis man tager det i weekenden og sådan noget, så tror jeg, at det hænger ved også altså for evigt nærmest. For du aldrig får den der sådan åbenbaring om, hvad fuck er det, du er gang i. Ja, ja, 120%. Og hvad er du for en ulækker junkie der bare. Altså, det er jo sådan, man kan kigge på sig selv. Ja. Efter, ja. Men ja, det stoppede så også ved faktisk, at, at min kæreste fandt, det her stash, jeg havde derhjemme, så mener jeg nok, hun sagde, det er mig eller det her. Er det rigtigt? Og så stoppede jeg der. Sygt nok. Så fucking... Så må du fandme elske hende. Men hvis man elsker hende mere end elsker stoffer, som man tager og har taget igennem et år, ikke, så er det fandme smukt. Jamen og også... På en eller anden måde. Jamen altså, jeg tror bare ikke, der var... Altså, det var sådan en åbenbaring for, altså, hvad fanden er det, du har gang i? Og hvilken idiot ville jeg være, hvis jeg valgte de 50 poser, der lå hjemme over min... Altså, præcis. En pige, jeg elsker. Altså, det så, men det var lidt det der wake-up call, ikke? Og det var på et godt tidspunkt, også fordi, at ja, altså ens bedste venner og sådan noget der, det man, nu så man den jo nærmest kun fordi, at så skulle vi lige tage noget og sådan noget der, ikke? Ja. Så, men det er heldigvis bag mig på den måde, at det er en del år siden. Den har du sådan, ikke? Det er sådan fem år siden. Har du også taget psykedelier? Ja, ja. Ja, men ikke i samme omfang, altså fordi jeg har altid haft det sådan her, jeg vil gerne prøve alt, ja. Det vil jeg gerne, ikke kanyl i armen og sådan noget der, men jeg synes det er interessant at forstå det, ja. Altså det her med de her oplevelser med for eksempel at prøve DMT, syre, svampe, eller noget, ikke? Altså, DMT, det er jo DMT, helt fucking crazy. Men det var sådan, det skal jeg ikke. Var du ude? Ja. Altså, jeg var den der, du ved, jeg kigger ud af vinduet, så kigger jeg tilbage, så skal jeg til at flække og grine, og så min venner væk. Wow, det er fucking sindssygt. Men i hvert fald, det står stadig som, det var en sjov oplevelse. Ja. Men helt klart også en, hvor jeg aldrig har haft lyst til det siden. Ej, altså, men det er jo så det smukke ved det også, at man kan sådan, så kan man opleve det, ja. Og så kan man måske forstå, jeg har ikke været derude, hvor det sådan, så forstår jeg mig selv bedre, som, men jeg forstår folk bedre. Jeg forstår, at de kan have haft en oplevelse, og jeg synes helt klart også, at jeg har haft nogle
sådan åbenbarende svampeoplevelse. Svampe, ja. Præcis. Ja, men det er også sådan lidt... Der kommer helt ind selv, og man ser, og hvad det, der er giftigt for en. Og ja, og det, men det er også lidt mere mildt, ikke? Altså, det er lidt mere sådan... Jamen, DMT? Ja, så det er stadig det der med, altså, man er sane nok til at analysere det, man oplever, ikke? Så, men jo, det synes jeg helt klart er interessant og sjovt at prøve, men også de rigtige omgivelser. Det der sådan, fik mig ud ved DMT, det var, at du røg jo ud. Ja, ja. Det er sådan... Ja, ja, fuldstændig. Og så sidder man der, og så er der bare geometri over det hele, og ting, der bevæger sig og sådan noget. Jeg var freaket ud, man. Jeg troede, jeg så Gud. Ja. Jeg troede, jeg skulle dø. Ja. Men hvor svampe, der har jeg også taget sådan... Jeg troede jo, første gang, du svampe, der har jeg jo købt sådan en growbox på nettet, ikke? Groede det og sådan noget, tørrede det, og så havde jeg 7 gram tørrede svampe. Ja. Det var en god idé, bare alene. Og du tog 7 gram alene? Alene, okay, i mørket. Ja, ja. Jeg så mig selv bare sådan dø. Jeg så mit ego, altså det der ego-death, ikke? Ja, lige præcis. Så jeg så mig selv, og så sagde det bare, puff. Og så troede jeg var død. Og så jeg, at det lød som fucking tosset at sige, men så mig selv blive til 3. så jeg min familie kom gående og sådan noget, ikke? Ja. Og tage træet, og tage æbler ned og sådan noget. Det var det smukkeste, jeg måske har set i mit liv. Ja. Og der tænkte jeg bare, det her det er jo for fuldstændig sindssygt, og det skal jeg prøve igen. Ja, ja, men men det er også det der med, at man så ikke skal prøve det igen. Eller... Men når man har prøvet det. Ja. Du vil aldrig lige prøve at stikke en heroin, kan du lige... Altså, jeg tror helt klart godt, at svampe kunne godt finde på at tage igen. Men, ja, ikke 7 gram. Det ville være for meget igen. Nej, men, aldrig gør tage 7 gram. Aldrig i liv. Men i hvert fald går meget op i det her med også, at hvis man så skal... prøve det eller gøre det, så har det altid været i... Så jeg gider ikke drikke mig stiv samtidig, for eksempel. Nej. Fordi at, det er der mange, der gør, altså, så tager de et eller andet psykedelika samtidig med, at de har drukket på øl. Og det er der, hvor det bliver fucked, og man oplever bad trips og sådan noget. Fordi, fordi at du ikke er sane nok til også lige at kunne sige, okay, slap af, præcis. Du er ude af det her med time. Altså, fordi at der ville du jo for eksempel nok være 100% sikker på, at du var død, ikke? Ja, selvfølgelig, du gør det i byen. Ja, præcis. Rigtig dårligt. Så det der med også at gøre det på en ordentlig måde, fordi man har lyst til den rejse, der er, i stedet for det bare sådan, der er en eller anden, der giver dig en svamp i byen, eller et eller andet, ikke? Altså... Fordi det er en rejse, og det er ikke en rejse, man tager i byen. Det er en rejse, du tager ikke hjemme alene, måske med en psykoterapeut, ja. Må gøre det, ikke? Ligesom jamen, det er jo folk begyndt at gøre. Kasper Kress. Jamen, det synes jeg også er meget inspirerende at høre om de ting der. Jamen, jeg var interviewet Mut på min podcast, noget, ikke? Han var jo igennem den psykedeliske terapi. Ja, okay. Hvor han stoppede med at drikke efterfølgende, og han solgte sine butikker, fik en kolonihave ned i Odense, eller på Fyn, ikke? Ja. Og så bare ledet sit liv lige siden ved at lave content på internettet, og tabte sig helt vildt og sådan noget, ikke? Ja, det er det, psykedelika også kan gøre jo. Kasper Kasten, han blev jo kristen efterfølgende. Ja, ja. Han så Gud på en MDMA-terapi. Ja, det synes jeg så lidt. Det er måske lidt... det kan du ikke forestille dig. Tror du på Gud? Nej. Det gør jeg. Jeg tror, jeg er den der jeg håber dig eller sådan agnostikagtigt. Altså, fordi at der må være et eller andet med, at alle de her fucking skrifter, vi har, om det er Koranen, om det er, hvad det hedder, Bibelen, eller hvad det er, der er nok nogle fællesnævner, altså næste kærlighed og alle de her ting. Ja. Så der må være et eller andet, vi er enige om. Om det så er en højere magt, der har forklaret en eller anden, der har skrevet ned på en stentavle, I don't fucking eller om det er nogle kloge mennesker, der ved, hvordan man manipulerer folk. Nej, men jeg tror egentlig også, at jeg tror, at jeg er sådan lidt... Jeg er i hvert fald lidt ligeglad med det. Altså ikke, jeg har respekt for folk, der dyrker deres tro og sådan noget der. Jeg har ikke respekt for folk, der trækker det ned over andre. Nej. Altså som om, at der er en rigtig måde at leve på. Fordi det synes jeg, at med hele den historie, vi har som verden, at det er der så tydeligvis ikke. Altså, det er en dårlig idé. Ja, men igen, der er de her fællesnævner, altså, hvor at, selvfølgelig vi er enige om, hvad der er godt og dårligt. Altså i hvert fald det håber jeg, vi er. Jamen, i hvert fald i brede træk, ikke? Ja. Altså du må ikke bare gå over og stjæle fra en, og du skal være sød ved din nabo. Alle de der små ting, hvor det er sådan... Så jeg synes, der er nogle smukke ting i det. Jeg tror også bare, at jeg kommer fra nogle steder, hvor der, ja, at det kan blive lidt for meget. Ikke? Altså, det kommer jeg selv over. Ja. Det kan egentlig blive rigtig meget. Men igen, altså folk skal jo bare gøre lige, hvad de har lyst til. Jeg tror også bare, jeg synes, det er mærkeligt, det der med at leve. I hvert fald, hvis man er meget fanatisk eller ekstrem omkring det, så synes jeg, det er mærkeligt at leve ud fra, hvad nogle andre har skrevet i en bog på et tidspunkt. Altså, ja. Det er sådan der... Fordi at igen, så er det... Hvis den bog, hey, fred være med, hvis den blev opdateret af Gud, eller whoever the fuck det er, hver 20. år, fair nok, så kan jeg forstå. Det er sådan der, det er lidt outdated efterhånden. Ja, det er det. Så igen, det der med, men også bare respekt for andre mennesker med at prøve at høre,
jeg skal slet ikke blande mig i, hvordan folk gør det. Jeg synes bare, det er banalt for mig, og at jeg skal leve mit liv ud fra det. Især også fordi, hvis Gud findes, og hvis karma findes, og sådan noget der, så har jeg i hvert fald bare ikke set det. Nej. Altså, det tror jeg bare, det er sådan, altså, du ved, raske mennesker, der får gode mennesker, der får Alzheimer som 40-årige, eller et eller andet fucking svin, som får lov til at leve hele sit liv til fulde, ikke? Altså, så. Ja, så nogle af de der banaliteter igen, der bliver lidt sværere for mig. Jeg har også lidt svært med at forholde mig til, altså du kan throatfuck et lille barn. Ja. Hvor Gud henne? Ja. Du kan være fire mennesker, fire store sorte pikke, der boller et lille barn. Mm. Hvor er Gud henne? Ja, ja. Gud er i hvert fald ikke i det lokale. Nej, det er han kraftigt ikke. Men det er jo så også det, at det, er det så altså, satan? Der skal være noget ondt, for at der er noget godt, og kontrasterne i men det. Men det er sådan, ikke? Der er noget, for før der kan være en top, er der nødt til at være en bund, jo. Mm. Jeg tror bare også, det den der med, at det bliver så underligt for mig at forstå, hvis det er sådan, okay, så hvis du ikke har syndet hele livet, så skulle der ikke kunne ske der nogle dårlige ting. I princippet, det er det. Mm, ja. Men igen, hvor er Gud så inde i det lokale, yeah, hvor du så bliver misbrugt, eller et eller andet. Fuldstændig. Hvor det så der, så ja. Så han forlader os i hvert fald. Ja. Så ved jeg ikke, om det er, så ved jeg ikke, om jeg lyder til deroppe, eller om jeg lyder til dernede. Nej, præcis. Men ja, dernede, der kan man gamble og få sultet sin pik og taste dig i kog, hvis man lyder til det. men ja, altså jeg tror bare på, at jeg tror på respekt for mennesker og anerkendelse for, at hvad du synes, der er rigtigt for dig, så skal jeg slet ikke blande mig i det. Ja, altså, der er nemlig også meget liberalt. Ja. Altså, folk skal lyst til at gøre, hvad de har lyst til. Ja, præcis. Også med, altså, jeg har det sådan lidt med drag queen shows i børnehaven, det synes jeg måske er lidt mærkeligt, men jeg synes, at folk skal lov til at gøre, hvad de lyst til, men de skal ikke pådute mig en skid. Nej, nej. De skal ikke pådute mine børn noget som helst. Lad os leve frit. Men lad os gøre det under ansvar. Lad os være logisk tænkende, ikke? Enig. Det er også det samme med venstreorienterede i dag. De er for krig. Det var det jo ikke med Irak-krigen og Afghanistan nej. Vietnam og sådan noget. Der var de imod det. Men nu er de for krig, fordi medierne siger, at det er sådan, vi skal gøre det. Ja. Det synes jeg også er fuldstændig forkasteligt, at vi lever, at verden er vendt på hovedet-agtigt. Jeg synes, at verden er vendt meget på hovedet. Og især på vores studie, det er meget, meget venstreorienteret. Må vi få at vide, at hvis I laver en film og sådan noget, så skal I huske at inkludere transseksuelle eller sådan noget. Det kunne huske, at ej, inkludere transseksuelle. Hvis det passer for historien, ja. Ellers så præcis. Kan jeg ikke se, hvorfor. Ligesom i Disney lavede de syv små dværge live action, ikke? Ja. Så fjernede de dværgene, så puttede de sådan en høj ind derinde. Sådan lort. De hedder dværge, bro. Ja. Hvordan fuck med, kan du putte en stor en høj ind derinde? Som en dværge? Jamen, der er også fandme, der er en eller anden HBO-serie, hvor det er sådan vikinger ting, så har det blot sådan en kvinde lige pludselig. Altså der bliver det sgu også lidt for dumt. Ja, det bliver altså, tosset. Der er altså noget historie, der siger, du er en mand. Ja, og det er der jo. Men fred har det. Altså, ja, men det er sådan. Ja, det, men igen, hvis man bliver påduttet, at nu skal man gøre sådan der. Ja. Det vil man bare ikke behøve. Altså, hvis alle bare har respekt for hinanden, og hvis det passer til historien, så er det den karakter, der med, så er det den karakter, der med. Jeg synes, det er mærkeligt at sætte rammer omkring det. Er det kan du godt lide film? Ja, jeg elsker film. Film og sådan noget, ikke? Jeg elsker film. Altså, hvis man ser sådan noget som Green Book med Viggo Mortensen og Mahershala Ali, hvor den handler om den gang, hvor Amerika de havde sundown towns og sådan noget, ikke? Det er en smuk, smuk film om de sortes, altså det de kæmpede med og sådan noget, ikke? Og så har man sådan noget, så kommer sådan en She-Hulk ind og skal være den nye banebrydende for mangfoldighed og sådan noget, ikke? Ja. Jeg har da sådan lidt som ligesom alle sorte aktivister, de prøver at være nye Rosa Parks. Problemet med, at her i Danmark, vi har det godt. Jeg har aldrig følt mig som minoritet. Jeg er træt af at vide, at mennesker skal fortælle mig, hvordan jeg skal have det. Ja. Jeg har det helt fint, du ved. Og jeg har haft det godt med hvide mennesker, som jeg har haft det godt med sorte mennesker, som jeg har haft det godt med kvinder. Der er ikke noget med race, der er ikke noget med køn og sådan noget. For i min optik, jeg respekterer folk for, hvem de er. Ja. Ikke for din minoritet, eller for hvordan der er blevet. Nej. Og det synes jeg er ærgerligt. Rigtig fucking ærgerligt, at det sådan, det er blevet til. Ja. Tragisk. Ja. Jeg ved ikke, om det er sådan i musikbranchen, men. Men altså, det bliver mere og mere. Altså, hvad kan man sige? Der er også noget med kvinder og mænd i musikbranchen, ja. Og sådan noget. Ikke? Det er jo den er meget sådan lang. Kender du Lizzo? Ja, så fra USA. Ja, hende store kvinde. Ja. Altså, det er jo også skrald, jo. Det har faktisk ikke nogen holdning til. Jeg har ikke lyttet til noget. Lad være med at lytte til det. Jeg har set en pop-up en masse steder, men jeg har sgu ikke rigtig nogen holdning til det. Men hvorfor tror du også, at hun bliver stor?
Hun er stor, men hvorfor tror du, hun bliver kendt? Det ved jeg ikke. Altså, jeg har lyst til at sige, at jeg håber, det er på grund af hendes musik. Det er det ikke. Men jeg kender ikke rigtig til hendes musik. Prøv at lytte til det, ja. Og lige give det skud, ikke? Og tænke, hvad fanden... Men der er der også noget med, musik godt kan være sådan, altså, forbilledet ting, ikke? Og sådan noget der. Det er det. Hvorfor hun så er blevet stor musiker, eller sådan noget der, det... Jeg ved godt, hvorfor hun er blevet stor. Det er donuts. Ja. Men altså, hvorfor hun er blevet stor musiker, ja, ja, ja. Og sådan noget, det må jo også være, fordi at der er nogen derude, der gider lytte til det, og der faktisk synes, at hun er en fed rollemodel eller et eller andet, ikke? Fordi i sidste ende, så kan labels og sådan noget, de kan gøre så meget, som de vil, men de kan ikke lave en nummer 1-artist ud af en, der ikke engang burde ligge i top 100, vel? Altså, det... Jamen, jeg tror egentlig, at den amerikanske musikbranche kan presse alle frem, hvis de har lyst. De har jo folk til at lave hitsene. Ja, ja, det kan de gøre i en periode. Så de skal bare have en rollemodel. Ja, det kan du måske godt have. Og hun er jo en dårlig rollemodel. Jeg synes også, at Cardi B ikke er den bedste rollemodel nogensinde. Jeg synes heller ikke, at Nicki Minaj er den bedste rollemodel nogensinde. Mm. Hvis det er, at jeg sidder og ryger vape på min podcast, så bliver den shadowbanned. Men hvis Cardi B, hun trigger, så man lige kan se en lille smule røvhullet på hendes videoer, så er det okay. Ja. Det kan jeg ikke forstå meningen i. Altså det der nej, men er det Cardi B's skyld, eller er det branchen? Eller er det alt det udenomkring? Det er også Cardi B's skyld. Mm. Fordi hun ved da godt, hvad hun laver. Ja, ja, men altså, nu snakker vi jo også om altså respekt for, at man er sig selv. Hvis det er hende selv, forstår du, hvad jeg mener? Altså, så er det vel... Ja, men det er hende selv, men hun bliver promoveret til det. Det er en agenda jo. Der er helt klart nogle underliggende ting, der måske men, kan hvor, være sådan der. Jo mere sex du sælger, jo mere, altså, jo større bliver det. Altså, det tror jeg, du er ret i. Vil du have dit datter, der skulle være ligesom Nicki Minaj? Bare popping pussies. Wet ass pussy. Nej, det tror jeg da ikke, det er far, man drømmer om. Nej, det tror jeg fandme ikke. Det tror jeg bestemt ikke. Nej, det vil jeg ikke, men jeg tror også, at jeg vil heller ikke stå og sige, at hun ikke skulle... Altså, lad os sige, at jeg får en datter, og hun kommer ud i noget lort, hun ender på stripklub, alle de der ting der, og så hun lige pludselig vil være rapper. Så jeg ikke stå og, så har jeg stadig tænkt mig at stå og sige til hende, prøv at rappe om det, du føler, du skal rappe om, hvad du mener. Det tror jeg godt. Men igen, så er man også tilbage ved det der med, er det sexen, du sælger, eller er det rappen, du sælger? Ikke? Det du kan sagtens rappe om sex, uden du behøver at for eksempel vise røv. 100%. 100%. Fordi det, altså, hvis man tager mænd og kvinder igen, altså... Suspekt er, at de har aldrig behov for at stå nøgne, mens de siger pick up her. Nej, fordi det ikke handler om, at de skal være et sexsymbol. Det handler egentlig bare om, at de er nogle klamme stodder, og det er det, de har lyst til at snakke om. Det, jeg kan godt lide klam fyr, du ved. Klam fyr var fedt. Ja. Det var sådan ulækkert. Det blev sådan nærmest dystert. Ja. Sådan noget hovercore shit, ikke? Nu er det bare sådan, hendes patter er ved at eksplodere. Hendes patter er så store, det er ved. Det er også en banger, dog. Ja, det er fucking banger. Det var deres faktisk største nummer, sådan der. Ja, det var det, der fik dem virkelig tilbage. Sådan der. Ja, det var eller ikke fordi de var væk, men det var det, der virkelig cementerede, okay, fuck, de har den stadig. Ja, det var koldt. Ja. Jeg prøver helt på det, men det kan jeg ikke. Men det er guld. Det er fucking guld. Altså, der er også bare historien om det nummer der. Jeg tror, der er et eller andet afsnit, hvor det sådan, hvordan det blev lavet. Og det var bare sådan, det var, de havde en eller anden julefrokost eller sådan noget der. Og så var de sådan lidt fulde. Og så, det er så stort. At det kan blive et fucking hit i Danmark stadig, det er det smukt. Det er det. Og tro mig, der er jo ikke noget radioplay eller noget. Det er bare fordi, folk synes, fuck, det er fedt det der. Ja, men jeg har helt lovet for, at jeg fester den sang. Fordi det er en rigtig fed sang. Og man bliver, altså, det er sådan, damerne elsker det lort. Og det er de søde, små gymnasiepiger, helt solbrune, pæne piger og sådan noget, ikke? De kan godt lide det der liderlige shit. Ja, ja. Men det er også det, fordi så kan suspekt blive kaldt mandsjuvenister, og de nedgørende og sådan noget der. Ja, ja, men de er også det eneste fucking band i Danmark, der kan have en hel bagside af deres scene af behover, som kvindepublikum har kastet op til dem. Hvor det hænger jo ikke sammen, fordi at... Altså, så vidt jeg forstår også på nu, jeg har også været til nogle suspektkoncerter, var også i parken, da de var derinde og sådan noget, ikke? Sindssyg oplevelse. Det der med at kunne samle så mange mennesker som det første hiphopværk for det første, men også bare det her med, det er jo kvindefrigørelse, altså ja. På en eller anden måde. I hvert fald for dem, der står derinde. Jeg siger ikke, at, altså igen, så er vi også tilbage ved, at der er helt klart nogen, der kan føle sig krænket, og det skal de have lov til, og bla bla bla, men der står jo lige så mange kvinder, som der står mænd inde i fucking parken der. Altså, men man kan også sindssygt at tænke på med de kvinde, kvindefrigørelse var lidt en anden ting end det der med, at man skal smide med sin BH og vise pat og suge pik på alle, man kender. Ja, men det er jo heller ikke noget, de skal. Det er bare noget, de får lyst til at stå og vise bryster derinde og sådan noget, fordi at de ikke føler, at de bliver dømt på det. De er ikke en slot, fordi de står til en suspektkoncert og viser bryster. Jeg synes, der er en sjov kontrast med det, fordi de samme piger, de synes, Sofie Linde er bare den bedste. Mm. Men samtidig så synes de også, man skal bolle være en fyr, man kan møde, ikke? Fordi man skal ikke slå et shame. Ja, ja, ja. Så altså, jeg synes ligesom, at det er meget mærkeligt. Man kan sidde og synge med på Kinkyfætter, og så samtidig hylde Sofie Linde. Ej, hvor er det godt. Mænd er klamme.
Men vi vil gerne sutte pik på mænd, der rapper dårligt om kvinder. Det kan vi godt lide. Men vi vil også gerne være her. Vi vil også gerne være direktør. Jeg synes det er sådan lidt, hvor vil du fuck vil du være? Vil du høre Kingefætter? Vil du kan lide Sofie Linde? Hvad vil du? Men man kan vel også godt gøre alle delene. Altså, man vil godt lide for eksempel Sofie Linde, uden man behøver at stå inden for alt. Hun er klam og forfærdelig. Hvad? Hun er forfærdelig. Synes du det? Hun er rædselsfuld. Nå, så kender jeg ikke nok til hende, tror jeg. Jeg synes ikke. Hun er rædselsfuld. Hun kommer der ind i hvad var det, Sula Awards, og så tog hun op her og viste hele sin krop, sådan, hvad rager din krop mig så? Altså, det vidste jeg ikke, hun har gjort på et sted. Nej, men det, jeg synes, hun er... Jeg er feminist i den gamle forstand. Jeg synes, at kvinder skal frigøre sig selv, de skal have sex med, hvem de har lyst til. Sådan er jeg overhovedet ikke. Jeg er ikke sådan en type, der siger, at du skal have et bodycount på det ene eller andet. Fordi jeg har selv et bodycount, der er høj, så selvfølgelig må min dame da også selv have det. Ja. Men jeg gider ikke høre på, at vi mænd, vi tjener mere end kvinder. For det er jo ikke sandt. Du får de samme penge på det samme job. Mm. Sådan er Danmark jo skruet sammen. Så at jeg skal høre på, at det er dumt at være mand, det er dumt at være maskulin, man må ikke være maskulin længere og sådan noget. Men det er jo også, der er helt enig, det er noget bullshit, at fordi at der har været nogle klamme støder derude, at vi alle sammen så er dem. Så er vi nogle det er jo det, vi snakker om, vi skal ikke generalisere folk, og så er det, der sker. Så helt fucking enig der. Vil du sige, at du er stolt af at være hvid? Kan du sige det? Jeg er stolt, jeg hedder Jonas, jeg er stolt af at være hvid. Det tager man ikke, vel? Men jeg kan godt sige, at jeg havde kendt, at jeg er stolt af at være brun. Uden problemer. Blive hyldet. Ja. Okay, ja. Hvor er meningen med det? At jeg siger, at jeg er bedre end dig, fordi jeg er brun. Ja. Men du er hvid, så du skal bare holde din fucking kæft. Ja, så man skal sådan lidt... Jeg synes, at europæerne har gjort det meget godt. De har klaret det meget godt i sin tid, faktisk. Ja. Det synes jeg faktisk, det har. Men vi er brune mennesker, vi har det også klaret godt. Men ja, det er faktisk, at jeg vil aldrig kunne sige den ting højt, men jeg vil så heller aldrig overveje at sige det, men det tror jeg også. Det vil jeg så heller ikke. Jeg kommer fra, hvor jeg kommer fra, hvor det sådan, der sgu aldrig været noget med, hvem er hvid, hvem er perker, hvem er sort, hvem er det. Hvis du vidste, du ved ikke, i Pride, ikke, ja. så gør de sådan, så at de sorte er forrest, så kommer de gule, og så kommer grønlænderne, og så kommer de hvide bagerst i rækken. Hvem er der sidder bagerst i bussen? I den tid. Men kan du se, historien gentager sig selv? Der var også en eller anden... Altså, det var så også i forbindelse med noget Pride, hvor det sådan, man må ikke komme... Eller man skulle nemlig gå bagerst, hvis man var hetero eller hvid. Hvor det sådan er, hvor er inklusionen i det her? Så bliver det bliver jo meget, meget... Det bliver diskriminerende. Jamen, det bliver også dekonstruktivt for deres fucking sag. Af helvede til. Fordi hvis vi alle sammen skal acceptere hinanden, så skal du ikke komme og sige til mig, hvor jeg skal stille mig. Så skal du sige, hvis du kommer som et godt menneske, så kan du være med lige præcis, men, hvor det passer. Men kan du ikke sige, hvis vi sammenligner det med at sidde bagerst i bussen? Ja. Så hvis du skal gå i Pride-paraden, så skal du bagerst i paraden. Ja. Historien gentager sig selv. Ja, gang på gang. Ja. Og så nu er det sjovt at tænke over. Ja, det syrer. Eller sjovt at beskrive med den. Ja, det er mærkeligt, man. Verden er omvendt. Ja. Og det er det, der skræmmer mig, fordi historien gentager sig selv nu. Hitler og nazismen, de censurerede bøger, de brændte bøger. Mm. Vi censurerer internettet nu. Vi censurerer vores børn. Vi gør præcis det samme. Og folk er bare sådan, jamen vi gør det i den gode sags tjeneste. Nej, hvis staten siger, at de vil gøre noget godt for dig, så er det som regel dårligt. Ja, censur er som regel dårligt. Censur er jo skidt. Ja. Ikke? Det freaker mig bare fucking ud. Og jeg tror ikke, at jeg tror, at vores samfund kommer til at ende meget, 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 meget skidt. Ja. Meget, meget snart. Fordi det er jo præcis sådan, du må ikke have en mening. Mm. Medmindre du er enig med agendaen. Ja. Og det synes jeg også er noget fucking bullshit. Altså, og især også det der med censur, og så skal statuer ned, og der skal, altså, nu er der også lige fucking russisk salat, russisk rejsalat, der er ikke noget russisk mere. Sådan. Er det rigtigt? Og det er rigtigt? Ja, jeg læste det i dag på vej herovre på sådan der. Ej, nu, altså, nu stopper det kraftigt. Nu stopper sådan der, ikke? Altså, så heller ikke italiensk salat, men lige Berlusconi, altså, hold nu kæft sådan der. Fordi at det er jo de der kontraster og sådan noget, der er med til at educate folk, altså oplyse folk. Ja. Du kan jo ikke slette historien. Og især ikke, fordi så lærer du ikke en skid af historien. Nej. Så sker det samme igen på en anden måde, du ved ikke. Ja, og alt det der fra også, hvad fanden var det? Nu kan jeg ikke lige huske eksempler, men der har bare også været en del med sådan gamle danske tegnefilm yes, og diverse ting, hvor det er sådan, hold nu kæft. Ja. Altså, det er fair nok, man ikke viser det mere. Altså, med og det... altså blackface og alle sådan nogle ting. Fuldstændig færdig med at vise det mere. Lad være med at slette det for jorden. Jeg tror, du mener, var Lille Peter Søen. Jeg har lige set en egermand. Han var lige så sort i hovedet som en tjage og spand. Ja, jamen, det er rigtigt. Det... Men for helvede, det er jo tiden.
Ja, ja. Det, det er jo ikke... Det, men det er også det, prøv, fair nok, det skal nok ikke, det ikke... Lad være med at vise det mere. Altså, du ved... Ja, eller vise det til folk, så de kan se, sådan var historien. Og det, nå, nok, og det, jeg sige, mener, det er forkert. Jamen, lad være med at have det bedste sendetid på ja. Dig nu, hvor, altså sammen med Disney Show. Bare der. Spændende. Præcis, men at slette det, det er forkert. Det er det, altså, det er fuldstændig, altså det synes jeg virkelig er noget, hvordan det mest mærkelige, man kan gøre. Ja, de har også censureret den der, kan du huske, hvad er det, Halfdan, der er den ABC-bog? Med ja. Benny's bukser brændte og sådan noget. Der har de også censureret ting. Mm. Hvor jeg har det sådan, hvordan kan du censurere bøger? Ja. Så lad være med at vise dine børn det, eller forklare dine børn, det her det er forkert. Ja. Det er forældrenes ansvar. Præcis. Og når vi får børn i dag, så bliver de institutionaliseret, lige siden de var 3 år gamle eller sådan noget. Ikke? Så det er jo staten, der opdrager vores børn. Altså det er jo staten, der bestemmer pensum i folkeskolen, gymnasiet, universitetet. Så hele vejen igennem, så er det staten, der opdrager dine børn. Du ser måske dine børn 4 timer om dagen, hvor staten ser dem 8 timer om dagen. Ja. Hvor, altså det er da lidt fucking skræmmende, eller er det bare mig, der synes, det er skræmmende? Nej, jeg synes også, det er skræmmende. Ja. Altså, også det der med, altså jeg var sammen med en ekskæreste nu, men hun ville gerne være husmor. Og hun fik så meget had for det, at hun gerne bare ville være husmor. Ja. Hun ville gerne passe sine børn og passe huset og sådan nogle ting. Hun er konservativ. Og det vil fair nok at have gammeldags, eller hvad man skal kalde det, eller det har lyst til det. Ja. Og det vil jeg egentlig respekt for. Jeg vil også gerne have en dame, hvor at mine børn måske har lidt mere forhold til sin mor, end de har til en pædagog på ja. På deres institution. Jamen det forstår jeg også godt. Altså. Ja. Ja. Så hvor er vi kommet til? Hvor er vores samfund på vej til? Men det er også igen der, så er det alle andre, der skal pådutte hende, at nej, nu skal vi bare prøv at vi skal være det hele, og vi skal alle sammen være strong, være independent, et eller andet og sådan noget der. Men det tager jo så også noget fra hende, hvis det er hendes måde at være strong, independent på, eller det er måske det forkerte ord at bruge, men hvis det er hendes måde at være hendes ideelle kvinde på, ja. Så er der bare respekt for det, hvis hun har lyst til det. Og hvis hun ikke i øvrigt, fordi det virker jo lidt som om, at så tænker de jo, nå, så må det være fordi, at du har på hende, eller andet, hun bare skal hjemme. Nej, hun kan godt have lyst til at være sådan. Præcis. Og der er nogle kvinder, der stadig synes, det er fedt, at det er mændene, der betaler på første date, og ja, ja. Det er de der ting der, sådan gammeldags ting. Fred være med det. Det kan altså, jeg jo godt lide. Jeg kommer fra Mødby. Jeg kan også godt lide det. Der tror jeg også bare, det er sådan, at jeg vil ikke have noget problem med, altså hvis jeg inviterer en på en date, jeg betaler. Ja. Yeah. Altså. Sådan er det, og det er ikke for at være nederen der, men det, jeg har inviteret på date, det synes jeg. Jeg har besluttet, at vi skal gøre det her. Jeg betaler. Selvfølgelig, hvis man så er i et 5-6 år forhold, så ved jeg godt, at så er det noget andet, så nu begynder så splicer man, og så gitter dat og sådan noget. Ikke? Men det er, sådan, det er mærkeligt at shame folk for, at de synes, der var noget rigtigt i den måde, det var på. Det er som om, at vores samfund i dag siger, at der er én måde at være rigtig på, og det er sådan her. Mm-hmm. Hvis du er på andre måder, så er det ikke rigtigt, og så er du enten imod os, og så er du forkert. Og det er jo lige pludselig, at de vil kæmpe imod. Ja. Så det går sådan her. De vil gerne have, at vi skal altså skal være frie. Jo, det er en eller anden, men vi skal være frie på deres måde. Ja, ligesom det er på, jo ikke frihed. Det er jo overhovedet ikke frihed. Det er jo politisk korrekthed er jo en form for fascisme. Mm. Fordi du indsnæver alt, og så alt, hvad der er korrekt, det hvad de siger, det er jo. Og det synes jeg er skræmmende af helvedes til. Ja. Det er sådan noget 1984, Fagrunde i verden af Aldous Huxley, som blev skrevet i 1936. Han sagde det hele helt præcist. Hvad sagde han? Han sagde, at altså, vi kommer til at have regenskabsbørn, og vi bliver hedonistiske. Ja. Så vi har mange sexpartnere, så vi adskiller os sex og kærlighed fra hinanden. Ja. Du ved, hvis man har haft 60 sexpartnere, så begynder du at adskille sex og kærlighed. Så handler sex ikke om kærlighed længere. Så kan du have sex uden overhovedet føle en skid, ud over at komme. Hvor det er svært så at få en kæreste, og så have det samme forhold til sex med kæresten, uden det bare sex. Og det er jo der, vi ved at være, synes jeg. Ja, ja, det kan jeg godt følge af. Du også se, hvad jeg mener, ikke? Jo, 100%. Altså, det ene bliver en fysisk ting, og det andet bliver... Det bliver i hvert fald adskilt. Jeg synes jo nu, altså jeg har selv været meget hedonistisk, men det var da jeg var bandemedlem og misbrug og sådan noget. Jeg var sammen med 4 piger, efter jeg kom ud af det. Og altså, nu forbinder jeg jo sex med kærlighed. Mm. Altså de ting hænger bare sammen. Ja. Men det er også det kommer af at elske med hinanden, ikke? Altså det hvis man er... Det er jo det, der er smukke. Det der med at have sex med en person på første gang. Jeg kan huske, første gang man havde sex, det var skræmmende. Ja. Og det var ikke det smukkeste. Jeg husker første gang jeg havde sex, der lagde jeg bare morgen på hende. Og så kom jeg. Det var bare det. Er du også færdig? Nej, ja. Hvad fanden? Har du været op i mig? Jeg husker, jeg var 13 år gammel, men jeg vidste ikke, hvad fanden der foregik. Så hun lå bare sådan her. Og så lagde jeg bare morgen på hende.
Og så lå jeg bare der, og så kom jeg. Så det var sgu lidt synd for en også. Ja. Og mig også. Det var tragisk, mand. Det er ikke godt for nogen. Men hvis man ser på det på den måde, at så fandt man så en kæreste efterfølgende. Så havde man sex med hende, og det var smukt. Den der teenage, rigtig første kærlighed, og man havde sex sammen, og man udforskede ting og sådan noget. Der var noget smukt ved det. Ja. Og så har man bare nu 50 sexpartner, og så er det bare sådan lidt, nå okay, skal du have den i risk cowgirl, eller skal du gagges, eller skal du lige have den her i munden første gang? Hvor sex bliver en ting, altså en kvinde bliver et objekt til bare at komme i, i stedet for at det er en kvinde, man elsker, og man giver sig helt fuldstændigt til. Ja. Det synes jeg er tragisk, at man mangler det. Og man promoverer det så meget i medier og Paradise Hotel, at man bare skal seksualisere sig selv. Ja. Når sex er noget af det smukkeste, der egentlig findes. Ja, når man har rigtig really sex med en person, man elsker. Ligesom du har noget med din kæreste, for eksempel. Ikke? Det er jo noget helt andet. Ja, ja, meget intimt. Det er smukt, og det er også en del af altså sådan lidt sådan ens udvikling sammen og sådan noget. At der, altså, ja, der bare er en connection der i det, ikke? Altså, ja. Jeg har sgu aldrig været fan af one night stands. Altså sådan, jeg synes da, det var sjovt. Det ja, var sjovt. Og der var det der body count. Altså, uanset, 100, 100, 100. Uanset hvad folk siger, hvis de siger, det ikke var det, især hvis det er mænd, sådan der fucking lyver. Ja, det er fucking løgn. Det er fucking løgn. Vi alle sammen har stået med en lineal om vores pik, og vi alle sammen stået med det stykke papir. Og, 100%. Men at det også meget hurtigt blev til, altså vi var meget i byen og havde nogle venner, hvor det var sådan, okay, de var oppe på altså, rigtig, rigtig mange måneder. Ja, så blev det også lige, så blev det deres aften gik ud på, ikke? Ja. Hvor det er sådan, i stedet for at have en god aften ude, og fred være med, hvis du bruger en aften med en pige, altså, men så er det også fordi, at så har du snakket med en, du har haft en god aften, og så ender det med sex, men det der med, at det sådan, man står på dansegulvet klokken 4, okay, er også, jeg skal bare have en eller anden nu. Ja, det har jeg aldrig forstået, mand. Altså, det, og også fordi, man vågner jo ikke op og har det fedt dagen efter. Nej. Det er jo sådan, man tænker, okay, altså, apropos også byens bedste pandekager og sådan noget der. Jeg synes lidt, at man skal have en, man gider lave pandekager til dagen efter. Det er smukt. Det mindste, ikke? Det er smukt sagt. Jeg vågnede op med en pige engang, ikke? Hun var rigtig meget. 120 kilo eller sådan noget. Så vågner vi op, og jeg knippede hende desværre. Og jeg vågner op, og så tager hun under sin seng, tager hun sådan fucking en gang kanelsnegl frem. Og så sidder hun bare og kører i hovedet. Okay. Og der sad jeg bare, jeg skammede mig så meget og tænkte, nu skal jeg fucking hjem herfra. For det er hun, der får klam, mand. Det er sgu da også en sjov oplevelse. Ja, det er en meget traumatisk oplevelse, fordi hun var klam. Rigtig klam. Og jeg havde det bare sådan, var hun klam på grund af, altså hvad? På grund af, hun spiste det? Hun var 120 kilo. Nå, jamen, det behøver man jo ikke være klam. Jo, det synes jeg. Nå, det synes du. Ja. Synes du ikke det? Jeg har været sammen med store piger også, hvor det er sådan 120 kilo, det er meget. Ja, hvis de 120 kilo sidder rigtigt, så ved jeg ikke. Nu så jeg ikke at sige, at det er sådan allerede. Altså, jeg har det sådan, hvis man er 120 kilo, så burde der være sådan en dø baner. Det var sjovt, mand. Det er jokes, bro. Men jeg har sgu ikke noget mod. Jeg har også været sammen med store piger. Jeg er ikke noget med store piger, faktisk. Ja, så længe de bare har en god sjæl og smukke og dejlig indvendig. Ja. Du gør det dejligt. Men jeg forstår, at det er ulækkert, når det kommer til, så tager en kanelstreg op. Altså, det er sgu klart, mand. Men fordi hun åd i kanelstreg, så kan jeg bare huske, at jeg fik bare flashback, hun redde mig. Og det er bare blæ, blæ, det kastede hun. Man fik lige en pat i hovedet og sådan noget. Det var rasfuldt. Ja. Men det er da ulækkert at have kanelstreg under sin seng. Ja. Køleskabet kunne være fint. Det vil jeg også sige. Det, altså, den er mærkelig. Den er meget mærkelig. Altså. Ja, det synes jeg sgu også. Det er sådan one night stands. Undskyld. Det er sådan one night stands. Ja. Altså, jeg husker, da jeg gik meget i byen og sådan noget, der mødte sådan en sydby, hun var fucking dejlig, du ved, ikke? Vi så hjem til hende. Så kom vi hjem til en mand, så sidder hendes far der. Bare sidder og sådan her, bare kigger ud, fuck luften. Det var allerede mærkeligt der. Så skal en og knippe hende på hendes værelse. Det er sådan en sjæl, man lige tager fra. Hendes far sidder bare stedet derinde. Og så ligger jeg bare og hugger i datteren der, ikke? Og så kommer jeg ud derfra, og så kan jeg bare se fyldt med fucking blod. Ja. Jeg skulle hilse på faren, han fik lige håndtryk med hans datter. Mens blod over det hele, der smuttede. Og gav ham hånden, der var fyldt med fisseblod med hænder. Hej, jeg havde kendt og sådan noget. Jeg fandt ikke, hvad han sagde om pisstiv. Så smuttede jeg i byen, mand. Og så skrændte jeg bare med lidt blod på tøjet og sådan noget, og jeg vågnede op, og jeg tænkte, altså Kenneth, nu skal du sgu til at tage dig lidt sammen i dit liv, for det er simpelthen for ulækkert og for syret, mand. Men det er Lolland, altså nede på Lolland, der boller man jo dyr også jo. Ja, ja. Altså det gør vi jo. Har du også gjort det, så? Ja, det er sindssygt, mand. Når jeg ser sådan en border collie der, og hjertet, jeg kan ikke lade med at snifte den i røven. Ej, det gør man sgu også i Jylland.
Ja, ja, jeg var kun 2 år. Så. Ja, du har en husky. Har du set en husky? Det er klamt. Det er ulækkert. Og der siger undskyld med det samme. Det var direkte ulækkert. Det var faktisk ulækkert. Hvor fanden kom vi fra? Hvor langt er vi? Det er sjovt samtale nu. Halvanden time? Er det rigtigt? Shit, mand. Så skal vi til at korte den af, så skal jeg lave en reklame. God, det gik stærkt, hva'? Nå, jamen sindssygt nok. Du har været en fantastisk gæst, der er på, mand. Fuck, det har været en god tid. Og du er så utrolig intelligent og meget, meget empatisk, sympatisk menneske. Det er virkelig rart at have sådan en samtale med sådan en menneske som dig. Jamen lige måde. Det har været fucking hyggeligt. Virkelig fornøjelse. Virkelig, Jonas. Ja. Tak for snakken. Tak for snakken, bro. Den der er sygt nok. Halvanden time alligevel. Det skulle da gå stærkt.